Master Chief, huh? The Master Chief was enhanced and trained for one purpose. To win this war. He and the other Spartans are our only effective weapons against the Covenant. He is lethal, upgradable, and most importantly, controllable. TV-serien Halo er baseret på det ikoniske Xbox-spil af samme navn, der udkom på den originale Xbox tilbage i 2001. Franchisen er eksklusiv til Xbox og blev skabt og udviklet af det legendariske spilstudie Bungie, der også står bag den succesfulde Destiny-franchise. Med Halo så revolutionerede Bungie ikke bare first-person shooter-genren, men også FPS-spil på konsol generelt, noget som før Halo aldrig rigtig havde fungeret. Halo-spillets store succes gjorde, at Hollywood hurtigt lugtede penge, og i 2005 ønskede man faktisk at lave en spillefilm baseret på det populære spil. Store prominente navne og kreative kræfter blev derfor hurtigt tilknyttet. Alex Garland, der blandt andet står bag Ex Machina 28 dage senere, og den nye roste film Civil War havde skrevet manuskriptet til filmen. Peter Jackson var sat til at producere, Neil Blomkamp til at instruere, og de var faktisk også i dialog med Guillermo del Toro om at instruere filmen. Desværre så faldt hele projektet fra hinanden og blev aldrig til noget. Men i 2013 annoncerede Xbox, at de sammen med ingen ringere end Steven Spielberg ville lave en stor Halo-tv-serie, som han skulle producere. TV-serien røg desværre igennem Development Hell og havde løbende udskiftninger af både producer og instruktør osv. Men i marts 2022, næsten 9 år efter, at serien blev annonceret, så havde Halo-tv-serien endelig premiere. Modtagelsen var dog lidt blandet, og særligt fans af spilserien var rasende. Det skyldes måske, at Halo-seriens historie har brugt den eksisterende lore for spillene, men taget kreative friheder til, hvordan de fortæller dem. Altså er det på ingen måde den samme timeline som i spillene. Det er helt sin egen. Fans var særligt vrede over, at deres elskede hovedkarakter Master Chief ofte gik rundt uden sin rustning og ikke mindst sin hjelm, og der til med var både seks scener med ham og scener, hvor man så hans bare røv. Serien blev alligevel et stort seerhit, og serien blev meget hurtigt fornyet med endnu en sæson. Nu er serien tilbage, både med sæson 2, men også en helt ny hovedforfatter, også kaldet showrunner. Spørgsmålet er nu bare, om man kan tilfredsstille spilseriens mange fans, eller om det simpelthen er for sent at redde den her serie. Alt det og meget mere skal vi finde ud af nu. Hej allesammen, og velkommen til den her anmeldelse af Halo-tv-serien. Hold da op. Vi har et sindssygt stærkt hold i dag. Vi har besøg af en ny person, for jeg lytter ikke for mig. Han hedder Sebastian Voller, og han er hovedanmelder på serien på vores hjemmeside på arkaden.dk. Og så er han en del af vores film- og tv-crew. Goddag, Sebastian. Goddag. Mange tak for introduktionen. Det var pænt. Jeg kan starte med at sige, at det ikke er et stumt D. Men ellers så var du fuldstændig korrekt. Prøv at udtale dit efternavn så. Sebastian Volter. Volter? Ja, ja. Volter lyder. Ja, det er du sgu ret i. Jamen, det er, Volter, det. Det er nok det lidt er. Bedre. Ja. Det er mere tysk og mere hårdt at sige Volter. Ja, sådan. Vi har vi skal snakke om Halo i dag, og derfor har vi brug for den klogeste af os alle sammen, Janus Hasseris. Goddag, Janus. Hey, hvad så? Du har en Halo-t-shirt på i dagens anledning, og ikke nok med det, så har du bag dig også et eksemplar af Halo Reach-spillet. Det er den sidste udgivelse fra Bungie i den her føljetonserie, altså spilserien. Hold nu kæft, hvor har jeg glædet mig til at snakke om den her serie. Mm-hmm. Det kan I slet ikke forstå. Også mig. Janus, du er jo sådan, altså hvad kan man sige, du er sådan Halo-entusiast, Halo-storfan, tror jeg, man vil kalde det, eller hvad? Ja, altså, jeg var der jo, også der, da Microsoft købte det her spil her, eksklusivt til deres konsol. Det er jo sådan, at Halo faktisk startede med, altså, hvis ikke så meget fejl, at være et Mac-spil. Right. Så gik de i gang med at skifte over for at lave det til PC, og så købte Microsoft det, og ligesom var sådan, prøv at sige, det her spil her, det skal være eksklusivt til vores konsol.
Og så gik det jo, som det gik, ikke? Og så, det blæste jo an, ikke? Altså, Edge, det måske mest prestigefyldte computerspilsmagasin i verden i min optik, havde den her, vi kommer til at sige legendarisk mange gange, men det havde den her legendariske forside, som var sort, knaldsort. Det var tidligt, altså for det meste var der sådan noget, en eller anden computerspilsgrafik på, den var helt, helt sort, mat sort, og så stod der fuck med Xbox grønne bogstaver, det vil sige, F og K, de to andre bogstaver, var de ligesom censureret, ikke? Så der stod F, X, X, K, og X'erne var selvfølgelig Xbox-logoet. Ikke? Og det var jo fordi, at launch-spillet var Halo, og det er et goddamn mesterværk. Ja. Og som, altså, den dag i dag er der jo ting, som de ligesom gjorde med det spil, som man, om det er bare staples i first-person shooters nu. Altså, det er sådan, man gør det. Og hvis ikke man gør det, så gør man det modsatte af, hvad man plejer at gøre. Ikke? Fordi de i den grad har sat skik på det. Og jeg har spillet dem alle sammen. Ikke lige de der, hvad hedder de to strategiske spil, Halo. Ah, Halo Wars. Ja. Så ikke så meget dem, og desværre heller ikke så meget Halo Infinite, for der, jeg synes, det begyndte at gå ned ad bakken. Men jeg har spillet alle de andre, sådan, og især delvist etteren med Xbox Live. Det kunne man jo faktisk ikke rigtig i Danmark dengang, der må man nødt til at lære alt muligt, fik om det ikke, men særligt 203'erne har spillet multiplayer helt vildt meget, og det er basically min introduktion til multiplayer, FPS, sådan noget, Capture the Flag og Deliver the Bomb, eller hvad fanden det nu hedder, alle de der ting. Så ja. Jeg spillede rigtig meget Halo. Det har jeg, og sådan virkelig gennemført kampagnen på flere forskellige sværhedsgrader, og prøvet alle de der ting af. Så ja. Sebastian, har du også spillet meget Halo? Jeg sidder fuldstændig lost derovre, og forstår ingenting af, hvad der bliver sagt. Ja, det er Xbox. Hvilken konsol? Er det 360'eren eller den før, som... Originale, du. Ja, den helt første. Helt første, som bare hed Xbox. Ja. Ja. Se, nu er du inde på noget af det, der er spændende. Det er jo sådan, det ved Janus, det er jo tit, jeg sidder og caster. Hvem skal, hvad hedder det, hvis det er noget, vi skal have med i podcasten, så er jeg meget sådan... Hvem skal anmelde den her titel? Hvordan bliver det en spændende diskussion, man også skal have i afsnittet? Og Sebastian, jeg synes jo, du er spændende, fordi du ikke har noget forhold til Halo. Heller ikke til Halo, nej. Heller et forhold generelt, nej. Jamen, det var den, jeg læste først. Men ja, okay, det er Halo, vi snakker om. Det er bedre. Det er bedre. Jeg synes jo, det er mega interessant det her, fordi noget af det, vi ofte snakker om, du ved, i vores lille osteklokke, Janus, det er jo, at den her serie ikke har kunnet tilfredsstille alle fans i hvert fald. Jamen, er den så i stand til at tilfredsstille en mand som Sebastian, som ikke har noget forhold til den her franchise? Altså, er den her historie, er det her univers overhovedet tillokkende for nogen, der ikke har et forhold til spilserien? Det synes jeg er sindssygt spændende. Og så synes jeg selvfølgelig også, det er rigtig spændende, fordi at, som jeg sagde i min introduktion, at spillet bryder med nogle af de story beats, der ligesom er i spillene. Så hvordan rammer det en purist, eller hvad man måske har lyst til at kalde dig, Janus? Altså en, som er kæmpe fan af spillene, ikke også? Altså, hvordan lander det hos dig? Og så kan jeg jo sige, at mit eget forhold til Halo er jo relativt nyt. Jeg spillede Halo 3, men altså på Xbox 360 dengang det udkom, men det var ikke noget, jeg lagde den store værdi i, må jeg nok erkende desværre. Men da jeg spillede også ODST, og den kunne jeg ret godt lide, kan jeg huske. Og jeg spillede også Reach, men igen, der kunne jeg bedre lide ODST, tror jeg. Ikke desto mindre, da det var, at jeg valgte at købe en Xbox Series X i stedet for en PlayStation 5. Godt valg. Ja, det synes jeg også. Hvad er det? Har du en Xbox? Jeg har kun Xbox. Hvad fanden sker der, Sebastian? Stop. Nej. Jeg har også haft Xbox 360 Live, og så hoppede jeg tilbage til PlayStation 3, og så havde jeg PlayStation 4, så har jeg Xbox One S, og nu har jeg lånt mig frem til en Series X. Men det er meget mærkeligt, det der. Det her det mærkeligste, jeg har hørt. Jamen, det er fedt, dejligt. Men hvordan kan du have... Du har et Xbox, men du har ikke spillet Halo. Du har ikke spillet deres bedste spil. Den har ikke lige været der. Den har ikke ligget i horisonten. Jeg skulle spille alt muligt andet. Jeg er jo en af de der, der bare spiller GTA igen og igen og igen og igen. Det kunne du jo ikke. Det var en Sony exclusive. Ej, GTA var sgu da ikke. Ikke på PS5. Til at begynde med var det PlayStation 2 exclusive GTA. Der havde jeg jo PlayStation. Du skal spørge, vi er ikke helt så gamle som dig. Altså, vi... Excuse me. Jeg startede på PlayStation 2 med GTA Vice City. Og så den kørte derfra. Jeg har et nyt forhold til Halo. Et nyere, eller hvad man kan sige. Og det er jo, at
dengang jeg fik en Xbox, der gjorde jeg det eneste rigtige, man gør, Sebastian, hvis man anskaffer sig en Series X eller en S for den sags skyld, jamen ja, så spiller man selvfølgelig, hvad hedder det, Master Chief Collection. Og så spiller jeg selvfølgelig Halo Infinite. Og Halo Infinite var det, der gav mig lyst til at spille Master Chief Collection. Fordi jeg synes modsat så mange andre i verden, at Halo Infinite er et fantastisk spil. Altså, hvis jeg skulle have anmeldt det spil, så havde jeg givet det 5 kæmpe store stjerner ud af 6. Jeg synes, det var så godt. Og synes stadigvæk, det er godt. Jeg har spillet det igennem med min datter et par gange. Altså igennem det her co-op noget, og det er så fucking fedt. Så jeg spillede Master Chief Collection, og så det med sådan nogle historiebriller på. Og man kan jo ikke komme udenom, hvor, altså først og fremmest, hvor godt spillet stadigvæk føles. Ja, det er gammeldags og sådan nogle ting, men man kan jo ikke komme udenom, altså hvor sindssygt det spil er. Og toeren er virkelig, virkelig, virkelig god stadigvæk i dag. Altså dens historie er fucking, fucking nice. Og hvornår er det fra? Jamen, originalt er det jo fra 2002 eller 3 eller sådan noget. Jeg tror, de lavede det på et år eller sådan noget. Men der kom sådan en anniversary edition for nogle år siden under Xbox One æraen, hvor der kom sådan en helt opdateret cutscenes og alle mulige ting, som ser altså vanvittigt ud. Så du har fået sådan en, og Master Chief Collection har jo givet det en nyere grafik, ikke sådan, du ved, Resident Evil remake-agtig grafik, men en nyere og bedre, grafik. Ja, det er det samme spil, ikke? Altså, de har ligesom sådan, de har tegnet alle modellerne op, og alt 3D-værket har de ligesom lavet fra nyt, ikke? Så hele spillet er stadigvæk det samme, et til et, men man kan ligesom lægge sådan et andet skin på. Man kan trykke på en knap på sin controller, så går man fra den gamle grafik til den nye grafik. Det er ret, eller omvendt, det er ret cool. Så det er sådan en til en det samme spil, der er bare et nyt lag maling på. Da den her serie, den blev annonceret, så var det noget, der var på jeres radar? Fordi I har jo alle sammen set den op til den her anmeldelse. Altså begge sæsoner, Janus og Sebastian. Mm-hmm. Så vi kommer nok ind på, hvad kan man sige, helhedsoplevelsen, eller hvad man skal kalde det. Om man kan mærke, at der er kommet en ny showrunner på her i sæson 2, og så videre. Men var det her spil overhovedet på jeres radar? Eller undskyld, tv-serie på jeres radar, Sebastian? Jeg tror, mine er kortest overhovedet ikke. Jeg anede jo knap nok, det eksisterede til Xbox, kan jeg høre. Så på den måde... På den måde, så er jeg... Ja, der foregår, Sebastian! Det kan godt være, I har rendt rundt i en boble, men min har været endnu mindre. Okay, fedt nok. Hvad med dig, James? Jamen, jeg vidste godt, at der kom en Halo TV-serie, men åbenlyst var jeg ikke interesseret nok. Og man kan sige... Jeg tror, den største hurdle for mig var Paramount, eller hvad hedder det, Sky Showtime, hvad det hedder, ikke? TV2 Play er den... har vist et samarbejde, så vi de kan regne ud der. Så, altså, hvis der ligger på Netflix, så havde jeg helt sikkert set det. Altså, det er jeg ret overbevist om, jeg ville ikke gøre det, ikke? Men så det der med, en ny streaming tjeneste bare for det. Det sidder jo meget i mig, at masser af de her filmatiseringer, seriematiseringer af spil har været dårlige, ikke? Altså, hvis man lægger dem alle sammen op på en vippe, ikke? Og de gode på den ene side, de dårlige på den anden side, så svæver de gode stadigvæk højt op i luften, ikke? Altså, den dårlige ende, den er solid, den har fødderne på jorden, ikke? Der er sgu ikke så meget der. Man er sgu stadigvæk sådan lidt, kan det blive godt, det her, ikke? Altså, The Last of Us er selvfølgelig en af dem, der peger pil i en anden retning, og der er også andre, synes jeg, der er okay film af spil, men sådan generelt set, så er man jo sådan lidt, man vil gerne lige høre. Ja. Man vil gerne lige høre. Er det noget, jeg bare skal? Medmindre jeg skal anmelde det. Vi anmeldte jo Twisted Metal TV-serien sammen, Janus. Mm-hmm. Kan du den en ud af seks? Var det der, du var? Jeg råbte af dig, Morten. Jeg har aldrig set noget så dårligt. Det mener jeg ikke, det har jeg simpelthen. Det var forfærdeligt. Jamen, det er rigtigt. Altså, det fik jeg engang uddybet, det vi snakker om. Men, og når jeg siger, jeg har aldrig set sådan noget så dårligt, så mener jeg selvfølgelig, jeg vil have slukket. Altså i samme øjeblik, at jeg havde brugt en halv time med det, der, så jeg tænkte, det skal jeg kraftedeme aldrig nogensinde se igen. Så det der, som jeg skulle tvinge sig selv igennem de næste 7 afsnit, eller 9 afsnit, hvad det nu var, det var fuldstændig sindssygt. Jeg har aldrig... Fy for helvede, mand. hvad er den bedste sådan, hvad hedder det, filmatisering af et computerspil i jeres optik, Sebastian? The Last of Us. The Last of Us. Den, den er virkelig god, og den taler måske også ind i alt, hvad jeg godt kan lide at se. Altså, hvad, hele det her sådan zombie survival. Bare hele det her. Jeg har ikke spillet heller. Det går nok meget igen med, hvad jeg skal anmelde. Jeg kan mærke, sjældent har jeg oplevet, Janus, at et menneske kommer herind i podcasten og provokerer mig
så markant, som Sebastian formår at gøre her. Ikke nok med, at han ikke har spillet Halo, på trods af at have en Xbox Series XR. Hvad hedder det? Men heller ikke spillet The Last of Us, på trods af at have haft en PlayStation 4 ja, det... og en 3, kunne jeg høre. Altså, hvad er det, der foregår? Ja. Men fantastisk serie. Altså virkelig god, og den manglede intet. Og det var lidt et hint til... Janus, hvad synes du er den bedste filmatisering? Jeg sidder faktisk og prøver at granske min hjerne efter et eller andet, der så ikke er The Last of Us, fordi det er sådan lidt uinteressant at bare nævne en gang til. Jeg har bare lige svært ved at komme i tanke om noget. Hvad fanden så lad mig komme ind. Ja. Jeg synes faktisk, at vi begynder at bevæge os over i den rigtige retning, hvis man kigger på det. Altså, det giver sig selv. Vi er i en verden lige nu, hvor computerspil er den nye ting, der bliver filmatiseret, ikke også? Altså, vi har bevæget os væk fra tegneserier, som bliver filmatiseret. Vi har været over med bøger, der bliver filmatiseret og sådan nogle ting. Nu er vi ved computerspillene. Og det er jo fordi, at den tværmedielle strategi for de store firmaer, det giver bare max mening. Vi har et nyt spil, der hedder Sandland, som kommer her i april. Der kommer en tv-serie ud. Der er lige kommet en tv-serie ud på Disney+. Spillet kommer her den 26. april, tror jeg det er. Altså, så det tæller bare sammen. Det er jo Pokémon-strategien, ikke? Altså, vi kunne se det på The Last of Us salgstallene, at da den serie kom ud, så skyrockede ikke bare det første spil, men toerne også, altså i salg. Jeg synes jo stadigvæk, altså fuldstændig undefeated, den bedste filmatisering af et computerspil, det er Arcane på Netflix, som er baseret Leaks. På, League of Legends. Ja, den er fucking god. Hold kæft, hvor er den god. Jeg synes, Super Mario-filmen var meget god. Ja. Det er... Den sidder jo bare lidt levende, kan jeg mærke. Nej, det kunne jeg også godt lide, men hvad kan man sige? Men det er jo det samme, det der med, at det er ikke det der med at tage historien, ikke? Altså, det er sådan virkelig koblet langt væk, om det er bare den nærmest lore, eller det setting, der er brugt, ikke? Warcraft-filmen, ja, den kunne jeg sådan set meget godt lide, men Prince of Persia, Cyberpunk, Edgerunners, Edgerunners er også god, ja. Rent principielt også Castlevania på Netflix, altså en anime-serie, den har så ikke noget i spillet at gøre, som sådan nærmest andet end navnet. Nu står der Resident Evil, det kan sådan ikke passe. Sonic the Hedgehog, ja, det kan man synes om. Ja, men igen, altså, der er jo en grund til, altså, det er jo Uncharted, det er virkelig god film jo, ikke? Nu stopper det. Er vi enige om, Morten? Nej, det er vi ikke. Tomb Raider, ja. Jeg synes Pokémon Detective Pikachu, den synes jeg faktisk rigtig god, men den igen, der er ikke så meget med spillet at gøre. Det er bare sætning. Nej, men det er jo det der med, at det er i det samme univers på en eller anden måde. Det er jo det der i sidste ende det handler om, ikke? Ja. Spændende. Jeg bliver nødt til at spørge dig, inden vi hopper ind i den store Halo TV-serie snak, bare for at mærke om du altså hvor meget du kan trigger mig, Sebastian. Nu har du en Xbox. Og den bedste deal en gaming, den er jo på Xbox. Det er Game Pass. Har du det? Ja, det skal man have. Godt, okay, rolig nu. For jeg spiller de to samme spil, så det er fuldstændig spild af penge. Det bliver nødt til at sige. Sebastian, jeg kan mærke, at vi bliver nødt til at tage under kærlig behandling og prøve at lære dig, hvad du skal spille på den maskine. Så skal du høre, hvad jeg kan lide at filme og serie, for det bliver endnu værre. Hvad er din... Det er jo egentlig derfor, du er her, fordi du anmelder film og serie. Har du sådan... Hvad er den mest kontroversielle holdning, du har? Altså, er der en film, som du kan lide, men som ingen andre kan lide, Er der en film, som alle andre kan lide, og som du synes er noget fucking bullshit? Altså, jeg kan godt lide Adam Sandler generelt. Ja? Og det er der jo mange, der ikke kan. Og jeg ved ikke, om det er comedyen, der lige rammer mig. Men den synes jeg er fed. Hvad for en sagde du? Bare Adam Sandler. Altså, det er bare Adam Sandler generelt? Okay. Ja, fordi jeg synes jo, jeg er jo... Men Klik er jo fantastisk. Det er jo en bedst film. Mig og min kammerat er enige om, at det er den bedste film, der er lavet nogensinde. Det er kontroversielt statement. Du har ret, Sebastian. Ja, kontroversielt. Og så er jeg jo... Så er jeg, og det er jo helt... Jeg kan ikke forstå lange, kedelige film. Og det inddrager Lord of the Rings, alle sammen. Hele Game of Thrones. Og det her nye Dune, som også bare er langt og kedeligt. Sagde du til mig, at du ikke kunne lide Game of Thrones, eller ikke? Nej, det er så kedeligt, og det er så langt, og det er så forvirrende. Jeg er så spændt på den her anmeldelse, vi skal ind i Kærmærk. Jamen, det er okay. Okay. Det er bare ikke dem. Men det er en lang gåtur, som Lord of the Rings er. Primært en gåtur med to, der snakker sammen, og lidt ikke rigtig kan finde vej.
Jeg er faktisk enig med dig med Lord of the Rings. Lord of the Rings, altså det... Okay, så hvis jeg skulle have anmeldt Ringenes Herre, nu siger jeg noget kontroversielt. Jeg er meget enig. Jeg synes også, det er kedeligt. Jeg så det første gang, og var ved at falde i søvn, da jeg var lille barn. Ikke? Og så tænkte jeg, prøv at, det må være tiden. Det var mig, der var noget i vejen med. Og det er fordi, jeg mangler en, jeg skal have mere. Så jeg købte The Extended Edition, altså der er alt for mange timer. Ikke? Og så jeg så det. Og det er jo ikke fordi... Jeg kan jo godt se kvaliteterne i det. Jeg kan godt forstå, hvad det er med Ringenes Herre. Og jeg tror, hvis jeg skulle have anmeldt det, så ville jeg give det 4 måske. Ikke? Altså sådan 4 solide stjerner for hvad det er. Men jeg har ikke behov for at se den nogensinde igen. Ej, det er meget jeg ved, at bøgerne er meget, meget længere. Endnu værre. Men jeg kan sige, Lord of the Rings Battle of the Middle Earth, eller hvad det hed på PlayStation 2, fantastisk spil. Mm. Altså der skal man bare gå rundt og slå orker i hovedet. Og det er jo egentlig fedt. Det er hele den action, man mangler i hele go-turen. Det er bare, at man kan gå og slå og gå i hovedet, og man kan spille den samme scene om og om igen. Det er rigtigt nok. Hvad er det? Game of Thrones, den kunne jeg altså ret godt lide. Okay, lad os snakke om det her. Mine forventninger til den her Halo-serie var, ligesom Janus, ikke specielt store, tror jeg. Men skal vi snakke om sæson 1 først? Måske. Det er meget god mening. Skal vi gøre det? Hvad synes vi om den første sæson? Sebastian? Mit problem er, at jeg ikke kendte til Halo overhovedet, og jeg blev sat ind i det der hele sæson 2 nærmest også var udkommet. Ja. Så jeg læste, hvad skal jeg se? Altså, hvad skal jeg lige fange på sæson 1? Og så læste jeg jo generelt, det skal man ikke. Altså, man skal ikke begynde. Den er rigtig dårlig. Det var anden anmeldelserne inden. Ja. Og jeg starter op afsnit 1. Det er da egentlig meget fedt, at de bliver angrebet på den her planet, og der er nogle børn, og der dør en hel by, og der er et barn tilbage, og man kan godt se, det er hende, det kommer til at handle om, indtil altså Master Chief, han tager hjelmen af, som han jo åbenbart ikke skal gøre, og det aner ikke, hvorfor han ikke må. Det giver ingen mening. Jeg vil da gerne se det der lidt udtryksløse ansigt, han jo har hele serien igennem. Han bevæger jo ikke en mine på noget tidspunkt, og er lidt trist. Men den fangede mig overhovedet ikke. Den gav mig mere lyst til at spille spillet. Jeg synes, den var meget mere et spil, sæson 1, end den var en serie. Kampscener er jo fede, men jeg sidder med følelsen, at jeg kunne også spille det, fordi jeg ved, at jeg kunne spille det. Og måske burde jeg bare spille det, så i stedet for. Altså, det var sådan... Der er mange lyttere lige nu, Sebastian, der sidder, og du tænker, at du burde spille det spil, ja, der er på din konsol. Det kan jeg da også godt se. De er også rasende over det, han sidder og siger lige nu. For jeg synes egentlig, jeg har mere lyst til at spille det. Nu, jeg ved, det kan spilles, så jeg ved ikke, om det er en dårlig strategi, jeg har startet med og finde ud af, hvad det var, i stedet for bare at sætte mig ned og se den, uden at vide det egentlig kan spille. Det vidste jeg jo godt, men stadig ikke. Men første sæson, den ramte dig ikke rigtigt af det, du siger? Nej, det var 7 afsnit ekstra, jeg skulle kæmpe mig igennem. Ja. Janus Hasseris, ja. Hvad synes du om første sæson? Jamen, man kan sige... Jeg kan ikke huske, om det var Twisted Metal, da vi anmeldte den, men der snakkede jeg om det her med, at jeg har sådan en forkærlighed for Battlestar Galactica, The Expanse. Det her sådan lidt, jeg kalder det triple, eller double A i tv-serieverdenen, ikke? Det her med, hvor budgettet er ikke sådan helt op at køre. Ikke? Man kan godt lige se, at det er sådan lidt billigt, men til gengæld er det pissefede sci-fi, er det en pissefede historie, og det, jeg synes, det har en eller anden form for charme, at de sigter højere, end en budget kan til på, og de rammer det på en eller anden god måde. Det var så det, Twisted Metal ikke lykkedes med. Og der synes jeg jo, ret hurtigt kan man godt se, at det virker som om, at Halo TV-serien er det. Altså, den er sådan på en eller anden måde, det er Battlestar Galactica i en ny generation, ikke? Det er den der type sci-fi. Altså, sådan mindre budget end eller andet Star Wars, men også mere end YouTube-film, ikke? Men man kan sige, så fordi jeg har spillet alle spillene, så er jeg jo til at starte med max forvirret. Fordi den starter et eller andet sted, der ikke har noget som helst med spillene at gøre. Jeg kan i hvert fald ikke lige huske, og det er muligvis, fordi jeg ikke har spillet Halo Wars, og jeg ikke heller vidste heller ikke så meget ODST, men hele det der med sådan at have nogle rebeller, som the UNSC ligesom har slået ned på, og dermed er de onde, det har jeg aldrig nogensinde hørt om før. Jeg var sådan, hvad sker der her? Og altså alt det der, halløj, insurrection, ikke? Man, what? De fylder jo ikke ret meget, synes jeg. Ja, det er også derfor, jeg siger, at der er nogen, der sidder rasende på dig lige nu, fordi det kan du kan ikke spille det der, det eksisterer simpelthen ikke. Det er, og det er det, de sure over, de andre, kan man sige. De sure over, at det der er med i serien, fordi det eksisterer ikke i spillene. Så det bliver jeg selvfølgelig sådan lidt forvirret over, og var sådan lige, hvor er vi henne, og jeg havde jo heller ikke læst noget op på det, ikke? Så jeg ved jo godt, at på en eller anden måde, den hedder jo Halo, så vi skal vel, det er noget med noget rumfart og ud i rummet, og vi skal hen til den der goddamn ring, vel sagtens, ikke? Altså, hvor er vi henne? Det skal vi sige, det første spil,
altså det starter med, at du går ud af rumskibet på ringen, ikke? Altså, altså lige så snart man er et eller andet sted hen end det, så er man jo sådan, nå okay, de gør noget andet med det. Men så var jeg sgu egentlig godt underholdt, vil jeg sige. Altså mine forventninger var jo til det her sådan lidt mid-budget sci-fi, og få noget ud af det. Der må jeg også sige, min holdning er, altså hvad kan man sige, de her de sure Reddit-typer, jeg, ikke, som vil have deres Halo-spil en til en i tv-serien, jeg kommer ikke til at være deres mand i den her podcast, fordi det er jeg egentlig ikke specielt interesseret i som sådan. Jeg kan ret godt se, at et, eller op 5 plus det løse first person shooter spil, som jo 90% af tiden er dig, der bare skyder og løs med en assault rifle, det kan man jo ikke få en tv-serie ud af, man er jo nødt til at gøre et eller andet, sådan, så der er nogle mennesker, der kan snakke med hinanden, og der kan ske eller andet, der skal være noget drama, det er jo røvsygt, ikke? Og på den måde er jeg helt klar på den vogn, der hedder, jamen de må gerne få lov til at lave en tv-serie ud af materiale, de er pinedøde tunge til at filmatisere spillet. Så jeg var sgu meget godt underholdt. Altså, jeg synes, det fungerede okay-ish, og altså, nå, ja, de der effekter er ikke så gode, og nå, det skulle lige være lidt bedre. Og så må jeg så sige, for jeg havde jo godt ligesom sådan hørt The Buzz om, at det her, det er fucking dårligt, og spilfansene hader det. Så havde jeg det sådan lidt omvendt, for jeg var sådan lidt, wow, okay, der æder bank med mange referencer, og det kan godt være, at historien ikke er taget fra spillet, men der er referencer hele tiden, hele tiden, hele tiden. Jeg tænker, det er måske det, du har kunnet mærke, Sebastian, at den hele tiden, det bliver også lidt for meget, ikke? Men altså den sådan virkelig bare refererer til spillene hele tiden med scener, replikker, ting og sager, der sker, ikke? Den er meget optaget på det, ikke? Og det der med, når de der plasmasvær kommer frem og sådan noget, ikke? Altså det føles rimelig computerspilsagtigt, ikke? Men det er sgu sådan lidt... fede. Jo, men man kan godt ligesom... Jeg tror ikke, man ville have gjort det på den måde, hvis ikke at der havde været et spil, hvor det var gjort sådan, ikke? Altså, det ved jeg ikke, det er jo ikke til at vide, men det føles bare lidt sådan. Når man kender begge dele, så kan man jo genkende, hvor det kommer fra, i hvert fald. Jeg har jo sagt det før i podcasten, at jeg mod al logik og så videre, hvis man skal lytte til de højlytte stemmer på internettet, kan jeg virkelig godt lide første sang. Altså, jeg står ikke og siger, at det er det bedste i hele verden eller noget som helst. Jeg kunne godt lide første sang. Jeg er den første til at sige, at der er et afsnit i første sæson, det er afsnit 7, tror jeg det er. Det er simpelthen noget af det dårligste tv, jeg overhovedet har set. Det er med den asiatiske kvindelige karakter, hvor hele afsnittet mere eller mindre er på hende. Det er så horribelt dårligt, det afsnit. Men jeg synes, hvis man tager den ud af ligningen, så synes jeg faktisk, at første sæson er ret spændende. Jeg er meget enig med dig, Janus. Jeg vil gerne have, at de laver deres egen historie. Altså, hvad fanden er det for noget? Altså, prøv at, et spil som The Last of Us, det forstår jeg godt, at du ikke skal afvige alt for meget fra, men jeg synes jo også, at der, hvor The Last of Us-serien er allerbedst, det er, hvor den tør at afvige. Det er der, hvor man har Bill and Frank-afsnittet, som ikke overhovedet har noget med spillet at gøre. Det er to karakterer, der er i spillet, men deres skæbne er vidt forskellige. Og det er jo fordi, man har kunne genbesøge materialet, og så skal man også acceptere det at lave et spil, og det at lave en film eller en serie. Det er to forskellige måder, man laver historie på. Og jeg synes, at de valg, de træffer, altid er til historiens fordel. Jeg har også altid sagt i podcasten, at jeg synes, at jeg kan virkelig godt lide Halo-spillene. Men jeg synes, Master Chief er den kedeligste karakter af dem alle sammen. Jeg synes, Master Chief er så endimensionel. Altså, der er jo ikke noget gods i ham. Han er jo bare den her... altså stoiske actionhelt, ikke? Altså, hvad er det? Ja, så er der noget, altså lidt traumer og sådan nogle ting, som man mærker en gang imellem, men han er jo sindssygt endimensionel. Det bliver vi nødt til at acceptere. Mm-hmm. Og jeg synes, at der hvor serien bliver interessant, det er, når de gør ting med ham. Jeg har sagt det i podcasten før, at jeg synes, at altså, jeg har aldrig nogensinde følt så meget med Master Chief, som jeg gør. Altså, jeg holder rent faktisk med ham. Jeg har rent faktisk investeret i den karakter. Og så synes jeg, at hende her Halsey, som på mange måder er en ikke engang en bikarakter, altså nærmest en statist i de fleste af spillene, hun er fucking spændende, synes jeg. Det er den her doktor, som har skabt The Spartans. Jeg synes, hun er sindssygt interessant. Fordi hun bare er, altså, arbejde før alt andet, og altid kun tænker på, hvad kan man sige, på videnskaben og forskning. Og det betyder, at hun bliver, altså, der, hun er ikke noget menneske, mere eller mindre. Altså, alle hendes, hvad kan man sige, selv bør forhold til hendes mand, eksmand hedder det, undskyld, og datter og sådan nogle ting, altså, det er jo ødelagt. Så jeg kunne ret godt lide første sæson.
og jeg kunne godt lide de ting, de gjorde anderledes, og jeg synes, at jeg har intet problem med at se Master Chiefs røv. Det må jeg bare sige. Altså, jeg kan slet ikke forstå på. Altså, eller uden hjælp på, det er da dejligt, jeg synes også, at noget af kritikken er jo pinlig, ikke? Fordi meget af det, som jeg har set af hadet på internettet, det har handlet om hende der Kwon Ha, altså hende her, den koreanske pige, ikke, som vi snakker om, som det, hun er faktisk håbet, eller det starter med at ligesom lægge ud med hende. Ikke? Og det er rigtigt nok, hun er jo ikke en person i spillene overhovedet, ikke? Så det er fuldstændig nyt. Men det der med, at de bliver forvirret over og sure over, at der er en anden historie, en Master Chiefs historie. Altså det har jeg bare sådan, okay, er I børn eller hvad? Har I nogensinde set fjernsyn før? Det er faktisk en god ting, og lidt en fed ting, hvis der ligesom er parallelhistorier. Og det skal selvfølgelig retfærdiggøres på et eller andet tidspunkt, ikke? Altså, hvad er meningen med det her? Og det kan vi jo så diskutere, om den bliver opfyldt. Men det der med, at der eksisterer en parallelhistorie i sig selv, at skulle være en kritik, det synes jeg er jo helt vanvittigt. Plus, at det skal siges, at Jacob, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder til efternavn, fordi det er jo så Halsey's eksmand, han hedder, man hører hans rigtige navn, ikke, og Miranda, de er jo ikke sorte i spillet, ikke? Så der, det bliver folk jo også sure, ikke? Og hvad skal man gå ind og lave sådan noget om, ikke? Altså, hvor man bare sådan, drenge, nu er I godt lige vågne op, ikke? Det er sjovt, ikke også? Fordi nu nævnte du selv tidligere, Janus, du nævnte den her serie Castlevania, ikke også, hvor man jo i den grad, altså, tager materialet, og nærmest bare kun har navnet tilbage. Ikke? Det er der jo ingen, der sidder og suger over. Altså, det er jo, og det er en mega god serie, Castlevania, der er sgu ikke noget der. Sebastian, det lyder jo til, at du i hvert fald med første sæson, er den sure af os indtil videre. Det kan være, det ændrer sig. Det kan sagtens ske. For jeg synes, den mangler, som går en lille smule igen, kan jeg godt sige, men den mangler den her sjæl, og den tror jeg er lagt over i, at du skal have kernen fra dit computer, eller Xbox-spil, der har du ligesom hele den her følelse med sæson 1. Og så kan det godt være, at du kommer ind og bliver voldsomt skuffet, og at personen, der ikke skal være der, han tager sin hjelm af, han er bare røv. Men du er stadig fan, når du starter. Og der starter jeg slet ikke. Jeg starter helt uden nogen viden, og skal selv få den her følelse af at blive fan. Og det bliver jeg aldrig. Nej, det synes og, jeg, og du bliver ikke... Og du bliver ikke sådan, du ved, hvad kan man sige, lukket ind til ligesom at sætte dig ind i det. Nej, den slutter jo ved at mangle altså sæson 2. Det skal alle nye serier jo slut med, at man skal komme ny. Man kan ikke lave noget, uden den skal ligge op til noget, om det så kommer eller ej. Men man kan sige, men de gør det deres for at ligesom fortælle hans baggrundshistorie, ikke? Altså i en helt anden grad, end man har i spillet, ikke? Altså, de gør det rigtig nok, at man kan sige, du får ikke lov til ligesom at blive easet ind i det. Det er hele tiden flashbacks til, det er derfor, at han er den her psykosoldat, ikke nu. Men de bastards, de har kidnappet ham som barn, og yada yada, ikke? Og det giver dig ikke Det synes jeg ikke nok i forhold til, og det kan godt være problemet, at jeg sidder og skal sammenligne, og jeg ikke bare startet med at se den som serie, og så har jeg ikke tænkt over, at det skal være et spil. Fordi jeg sidder jo ikke og har spillet Master Chief i 700 timer, siden jeg var en lille dreng. Altså, så er man jo halv Master Chief selv. Jeg synes, det er interessant det her med, at i spillene er forholdet mellem Master Chief og Cortana, det er jo, når jeg nu lige tænker over det, det er jo sådan en Star Wars ting, ikke? Hvor robotterne, eller AI'en i det her tilfælde, er den, der siger højt alle følelserne. Ikke? Menneskene har ikke nogen følelser, Jedi'erne har ikke nogen følelser, Master Chief har ikke nogen følelser, men AI'en/robotten har følelserne, siger hele tiden, jeg er bange, hvad skal der ske, hvad foregår der her? Det er meget cool træk, og fungerer selvfølgelig super godt i Star Wars, og også man kan også se, hvordan det er smart i sådan en computerspil. Ikke? Det bliver vildt underligt, hvis at din jeg-person hele tiden snakkede højt om jer. Nu synes jeg, det er uhyggeligt. Altså, det giver jo ikke nogen mening. Men det giver så heller ikke så meget mening i en tv-serie, ikke? Altså, så der kan godt forstå, at de er nødt til at give ham en stemme også, ellers så bliver det jo virkelig mærkeligt. Altså, hvis han bare, altså, men jeg synes, Cortana er virkelig godt lavet. Altså, jeg kan godt lide den side, hvad kan man kalde den person, hun har i det her univers. Og hun synes, hun bærer det hele, egentlig. Og det er jo spændende, fordi hun er jo sådan den eneste skuespiller, eller hvad man kan kalde det, som går igen fra spillene af. Ikke i fysisk form, men hendes stemme er jo dobbelt på. Det er to forskellige skuespillere i både sæson 1 og 2, men hvad hedder det? Hendes stemme er jo dobbelt på de her personer. Og det synes jeg er genialt træk. Fordi det er der, hvor jeg og der er det fanboyen, eller hvad man skal kalde det, Sebastian, ikke også, som kommer op i mig. Jeg må indrømme, jeg bliver en lille smule giddy,
når jeg hører hendes stemme, du ved, ja, sådan, der er simpelthen noget i det, og jeg må også indrømme, første sæson gav mig sindssygt meget lyst til at spille spillet. Altså, så du har jo ret i nogle af de pointer, at altså, du kommer med noget af en kritik, at måske er det lavet mere til gamerne, men har på en eller anden måde formået at alienate deres vigtigste publikum i det. Ja. Men jeg kunne ret godt lide det. Jeg synes, det gjorde nogle spændende ting. Jeg synes, at den lore, der kom ind på Master Chief, jeg synes, den connection, altså så, okay, så hele konflikten i, hvad kan man sige, i Halo-universet, det er jo, at du har den her The Covenant, som prøver at destruere menneskeheden, ikke? Og i tv-serien, der er der et menneske, som ligesom er en del af The Covenant, eller hvad man kalder det, hun er blevet taget som barn af The Covenant, og nærmest altså blevet indoktrineret, eller hvad man skal kalde det, i det samfund. Og det er jo ligesom hende, der har de fleste samtaler med, hvad hedder det, med Master Chief. Og der er der mange, der har været, åh mand, det giver ingen mening, og sådan noget. Og jeg er sådan, der kan jeg godt se, det er et valg, man har truffet, fordi at lave de her Covenant-figurer, det er fucking dyrt. Det er mega meget CGI. Så det her, det er en måde, hvorpå vi kan have en for The Covenant, men som ikke kræver, at vi skal have et kæmpe CGI-budget hele tiden. Det synes jeg er okay. Det er også bare, altså det er jo klassisk træk, det der med, så er der sådan en parallel historie, ikke? Ja. Hendes historie er den samme som Master Chiefs historie. De blev kidnappet som børn, ja. Altså det er jo bare sådan en, hey, den har vi set komme 100 gange. Ja, men det er det, og jeg synes, det er okay. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at vi er så bange for, altså prøv at, hvis jeg, de der live-action-versioner af Disney-film, ikke? Altså, live-action-versionen af, hvad fuck, jeg ved jeg, Den Lille Havfru, live-action-versionen af Løvernes Konge, og alt det, og skønheden udgivet, jeg gider ikke at se det. Jeg gider ikke at fucking se det. Nu skal jeg fortælle jer, hvorfor jeg gider at se det, mine damer og herrer. Det er simpelthen fordi, for det første er det røvsygt, for det andet, så er så er det jo den historie, jeg har set før. Jeg har intet incitament til at gå ind og se en historie, bare fordi nu er det jo rigtige mennesker. Det gider jeg ikke. Hvorfor skulle jeg det? Jeg har en fantastisk version i de gamle Disney-tegnefilm, som i min optik stadigvæk er bedre ud fra det, jeg har set af de her pågældende live-action-versioner. Og jeg har det sådan lidt på samme måde med Halo her. Hvorfor skulle jeg gide bare at se en en-til-en live-action-version af det, jeg allerede har spillet? Nej, giv dem nu lov til at træffe nogle andre valg og udfordre materialet. Og det mener jeg virkelig, udfordre materialet og kildematerialet. Det synes jeg, de gør. Og jeg synes faktisk, de tager en masse spændende valg i forhold til, hvordan de nogle gange griber det an. Men lad os prøve at snakke omkring sæson 2. For det er jo der, hvorfor vi er. Jeg vil gerne starte på, hvor du sluttede nu. Ja. Og det er faktisk en skidegod sammenligning med Løvenes Konge i de tegnefilm og Løvenes Konge med live action. Fordi det er præcis den følelse, jeg har i sæson 1, som jo smitter af, fordi jeg starter på, altså, jeg venter ikke et år eller to, eller hvor lang tid der er gået. Så jeg går direkte fra sæson 1 til sæson 2 og tænker, okay. Så fortsætter vi det her. Jeg sidder og ser Løvens Konge tegnefilm, eller nu ser jeg den i live action, men jeg har stadig nostalgien og hele følelsen af, at jeg har godt ved, hvad det handler om. Og den synes jeg egentlig, de redder okay i sæson 2. Der er et eller andet, der er sket noget. Den mangler ikke. Jeg føler mig stadig lidt, som om jeg godt kunne spille det, men nu ved jeg også, det er et spil. Så det er måske bare en bias fra sæson 1, der går igen. Der kommer jo en ny showrunner. Vedkommende, der var hovedforfatter på første sæson, er ude efter første sæson, og der er kommet en ny person ind. Og for at give det ret, det kan man godt mærke. Ja. Hvad, det ville jeg ikke have tænkt over. Hvis ikke jeg vidste, så ville jeg ikke have tænkt over, at det var en ny person, fordi at i min optik, så er sæson 1 en optakt til, at vi kan komme ind i det, der er ligesom the meat of the story, og sæson 2 er jo på et overordnet plan, fordi de her parallelhistorier og mennesker, der ikke eksisterer i spil og sådan noget, er der selvfølgelig stadigvæk, men den kernehistorien er jo direkte fra et af spillene. Nu ved jeg ikke, hvor meget vi ligesom skal spoile det. Vi må godt snakke om, at det spil, som de blandt andet behandler i det her, det er jo det spil, som Janus har stående bag sig, nemlig det sidste Bungie-spil i Halo-franchise, nemlig det, der hedder Halo Reach, som foregår før det første Halo-spil. En prolog, en prequel, om man vil. Jeg vil gerne lige holde lidt fast i noget af det, du sagde, Sebastian, inden jeg hopper hovedkuls ind i Janus' ting her. Jeg synes nemlig godt, jeg synes godt, man kan mærke det, og jeg synes, grunden til, at man kan mærke det, det er,
jeg ved ikke, hvordan jeg siger det. Sæson 2 er en smule mere intim end første sæson er. Der er også noget med skuespillet. Hvad hedder det? Der er mange ting, der er anderledes i sæson 2. Det virker, som om de ikke har helt det samme budget i sæson 2. Jeg synes, det virker lidt billigere end første sæson. Der er også nogle skuespillere, der er blevet udskiftet. Det kan der selvfølgelig være schedule, eller hvad hedder det, kalenderkonflikter, der har gjort, at det ikke kunne hænge sammen. Men der er helt klart, der er noget budget, der er gået af. Er det gemt til de dyre scener? Det kommer til. Hvad hedder det? Fordi det tror jeg helt sikkert. Der er tre afsnit, særligt i den her sæson, som har fået alle pengene. Mm-hmm. Det du snakker om er i hvert fald primært, at Cortana var CGI i sæson 1, men er rent faktisk en skuespiller i sæson 2. Ikke? Hun er sådan, en skuespiller i første sæson, ikke? Nej, det tror jeg. Som Victor forstår, så er hun rent CGI i den første, men okay. Ja, af samme årsag. Ikke? Altså netop fordi, at det er altså billigere at have en malet pige med blå kontaktlinser til at stå der, og så lægge et filter på hende, end det er at lave en af ting, som... Jeg blev lidt thrown out lige først, fordi nu så hun helt anderledes ud, man snakker stadig med den samme stemme. Ja, men som det gik, så var jeg sådan, det er sgu egentlig okay. Altså det havde været federe, hvis de gjorde det fra starten af. Fordi så havde man ikke synes, at det var sådan jarring fra den ene sæson til den anden, når man netop også bare så dem fra den ene aften til den næste. Ikke? Men fungerede fint nok, ikke? Altså jeg synes, det var believable, at det var en hologram, ikke? Som hun jo er. Men kan vi snakke lidt om, hvad I synes om sæson 2? Vil du starte, Janus? Jamen, jeg synes egentlig, at den fortsætter. Altså, man kan sige, det bliver også interessant for mig, fordi at de har brudt historien op, de har ødelagt nogle ting, eller ikke ødelagt, men altså, de gør nogle ting anderledes. Det vil sige, jeg ved ikke, jeg har nogle forventninger om, hvad der skal ske. Jeg ved, at når der skal foregå sådan her i spil 1, og der skal foregå sådan her i spil 2, og der er de her store karakterer, der skal komme ind og skal gøre noget. Men når vi allerede kan ligesom sige, at timelinen er jo helt mumbo-jumbo, og måske kommer den ikke til at ske, så er jeg faktisk sådan spændt på, hvad er det egentlig? Altså, hvordan kommer rækkefølgen til at være? Hvad tager de med? Hvad tager de ikke med? Ikke? Så jeg er oprigtigt spændt på, hvad der skal ske og sådan noget. Ikke? Og plus at hele det her setup her med Reach, altså som jo er menneskenes sådan, hovedplanet, under angreb, altså, det er sgu en af de der store eksistentielle kriser, som jeg synes er spændende på film og tv. Ikke? Altså, hvordan skal det være? Jeg ved så, hvad det ender med. Ikke? Men hvordan skal det gå for fanden? Ikke? Altså, der er en overvældende magt, og hvorfor er det, at det ligesom ikke kan få lov til at bekæmpe det, ikke? Og der er nogle intriger og noget værk. Så jeg synes... Ja, jeg synes faktisk, det var rigtig godt. Men det er sjovt, jeg på en eller anden måde synes, at to, eller sæson 2 er mere computerspilsagtig. Ikke? For der er på en eller anden måde mere det der sådan en-til-en skyde-action. Ikke? Der er mange flere ting, som er... nærmest ligesom en eller anden Halo-bane, ikke? Altså, du står i sådan en korridor, og så skyder du på Covenant ned i den anden ende. Men samtidig synes jeg også, at den var mere, det har jeg skrevet i mine noter, sådan, der er mere drama i virkeligheden. Der er mere sådan menneskedrama, ikke? Jeg tror, det er det, jeg mener med, at den er mere intim på en eller anden måde. Den er ikke så storslået konflikt, den er meget mere nede på det menneskelige plan, sæson 2. Og om det er godt eller skidt, det kan vi jo snakke om. Men lad os først høre, hvad du synes om sæson 2, ja. Sebastian. Fuck, hvor har jeg været spændt på at høre. Jeg synes faktisk, at det er bedre end sæson 1. Jeg ved ikke, om der er lagt flere kræfter i at få en sammenhæng i historien, eller om det er, fordi han, Master Chief, på en eller anden måde giver mere af sig selv, om det er skuespillet, eller om det er... bare mig, der nu har jeg lært ham at kende i sæson 1, eller hvor hende den er, men jeg synes, man får mere ud af ham. Han er ligesom ved at udvikle sig selv på en eller anden mystisk måde. En personlighed, for jeg synes, han var en sten i sæson 1. Selvom at man får noget at vide, så er han jo en sten, og det skal han også være, kan jeg fornemme. Det er jo sådan, han er, og hans omgangskreds siger det også til ham. Men han giver mere, og så hende, Dr. Haley, er jo fantastisk, og hun bliver kun bedre i sæson 2. Ja. Hele den måde, de har smidt hende ind, og hvor hun skal være. Nu prøver jeg virkelig ikke at spoile noget, hvor hun er, eller hvad hun gør, eller jeg kan ikke engang huske, om det er en spoiler, jeg siger det nu. Men den karakter, synes jeg, hun vinder mig i den her, sammen med Cortana. Jeg synes, sæson 2 er fucking god. jeg har det oprigtigt talt sådan her, guys. Hvorfor er der ikke nogen, der snakker om den her serie? Det er sådan, jeg har det.
men... Okay, det glæder jeg mig til at høre. Hvad hedder det? Men jeg kan simpelthen ikke forstå, at der ikke er flere, der snakker omkring den her serie. Jeg synes, sæson 2 er så veleksekveret i sin historiefortælling. Nej, det er ikke altid, at de nailer det i forhold til skuespil og så videre der, fordi de har ikke de helt store, dyre navne med. Så der er nogen, der en gang imellem falder en lille bitte smule igennem med deres leveringer og så videre. Der er også nogen scener, hvor der kunne manuskriptet måske godt lige have klaret en lille bitte smule. Men i sidste ende, så må jeg bare indrømme, at de store linjer i den her historie er langt bedre. Altså, alting er langt bedre, langt mere koncentreret end første sæson, som jeg jo altså godt kunne lide, vil jeg bare lige sige højt igen. Jeg synes virkelig, sæson 2 er spændende. Og der er to... Altså, jeg synes, det hele er godt, men der er særligt to afsnit, som er så hjernedød gode, at jeg slet ikke kunne få armene ned. Legit, jeg var inde og spille Halo Multiplayer flere gange. Jeg sad jo og så det sådan for ugeture, og sad bare, og jeg har spillet Halo Multiplayer en del, fordi jeg bare havde lyst til at være i den verden. Og det er blandt andet, spoiler, det afsnit, hvor Reach bliver angrebet, og det er jo som sagt det, vi lægger op til, det afsnit, hvor Reach bliver angrebet, og så sæsonfinalen særligt. Sæsonfinalen er i min optik virkelig god. Jeg er en kæmpe sucker for, når at den lidt aldrende admiral, eller hvad det nu er, stiller sig op og skal ligesom tale noget engagement ind i sine troops. Ja. Når jeg siger det på den her måde her, så er det fordi, at jeg primært faktisk refererer til Battlestar Galactica, hvor der er, jeg skulle til at sige James Earl Jones, det hedder han jo ikke, men Adama, det hedder han i hvert fald, han holder den her tale her, de er jo forfulgt af rumvæsenerne der, eller de var sådan nogle robotter selvfølgelig, Battlestar Galactica, Silence. Så holder han den her tale, ikke? Og så afslutter han med det her So Say You All, som er deres sådan militante, halvt religiøse kampråb, ikke? Og det er sådan, det ved man, at det er sådan ting, de har sagt, at det gør de her mennesker her, og så der står bare den der, altså, der er det ene rumskib, de er de 50.000 mennesker, der har overlevet menneskeheden tilbage, ikke? Og så står de bare sådan der klor alle flade, og så siger han igen, So Say We All. Og så say we all, du ved, og så siger han det bare højere og højere og vildere og sådan noget. Og den der tale der, jeg får gået ud af den, at jeg bliver sådan helt sindssyg. Jeg synes, det er vildt. Andor har den samme scene, de skal bryde ud af det der fængsel der, og talen kommer, prøv her, nu er det nu. Der er nogen af os, der kommer til at dø, blablabla, og jeg får gået ud, og jeg sidder med en tår i øjnene og tænker, det er så vildt det her. Og goddamn, afsnit 4 af Halo sæson 2 her, har det samme. Admiralen, ja, stiller sig op. Prøv at høre her. Nu, vi kommer alle sammen til at dø, og vi kommer alle sammen til at dø for, at der er flest mulige civile, der kan overleve. Ikke? Vi skal have dem. Vi gør, hvad vi kan. Vi dør, og så er der flere af de almindelige, der overlever. Ikke? Jeg bliver helt... Jeg sidder på gåsehud lige nu, Janus. Jeg er på! At det er så fucking vildt. Altså, jeg bliver sådan helt... Hell yeah, man. Altså, det er fedt. Ja. Men det er også et klassisk. Det er jo brugt i alle... Op, film, men, hvor bare nogen virker, skal slå lidt på hinanden. Det er jo Band of Brothers. Men det skal virke jo. Det er jo hver eneste afsnit i Band of Brothers, der står de jo og skal tale hinanden op. Jeg skal dø nu, og så tager de ud, og så de dør jo aldrig. Altså. Det er det, hvor de ikke virker jo. Ja. Jeg synes virkelig, det er skarpt for mig, helt ærligt. Altså, jeg ved godt, jeg sidder bare en broken record i forhold til det her, men jeg er så målløs over, at der ikke er flere i gaming-communityet, der taler omkring sæson 2. Altså, fordi det er jo som om, at det er som om, ja, der er som sagt en masse steder, hvor det er, at budgettet falder, hvor de har for store ambitioner i forhold til deres, hvad de rent faktisk kan eksekvere, ikke? Det kan man godt mærke et par gange, helt sikkert. Og der er noget CGI, hvor jeg sidder og tænker, det kunne godt have været bedre, ikke? Men det er lidt på samme måde. Du nævnte de her to andre serier, Battlestar Galactica og The Expanse, hvor det er på præcis samme måde, hvor deres ambitioner også altid er langt større, end hvad de rent faktisk kan. Og det er som om, man køber præmissen, fordi man ved, at der er nogle historiefortællere her bagved, som
jamen de gør, altså de gør det, der skal til for at fortælle den fede historie, og så må vi klippe en tå og hakke en hæl, eller fanden der, ikke også, for ligesom at komme derhen. Og det, jeg synes, de lykkes med det, og særligt fordi, der er nogle scener, hvor de kommer lidt til kort budgetmæssigt, men så er der de her afsnit, de vigtige afsnit, hvor der ikke er gået på kompromis, virker det som i hvert fald, men noget som helst. Altså igen, den her sæsonfinale stikker fuldstændig af på den allerbedste måde, man overhovedet kan forestille sig som Halo-fan. Ja. Jeg vil gerne fortsætte din ja. Rant herfra, fordi du snakker sæsonfinalen, og jeg forstår godt, hvorfor du synes, det er så fedt. Jeg sidder i midten af der, hvor du er, tror jeg, og, ja. Og så i bunden, fordi de sidste... Jeg skal ikke spoile noget, men det sidste kvarter, der er jo en bossfight, og den er taget ud af et spil. Altså, hvilket som helst spil, og det er også hvilken... Altså, kameraføringen er... Jeg sidder bare sådan og tænker, hvor er min controller? Fordi kameraføringen er, at du ser lidt nedefra, du flyver lidt, du hopper lidt, du slår... Altså, det er sådan, det hele er bare et spil. Jamen, det, jeg synes, det er dumt, det du siger, Sebastian. Det synes jeg virkelig, fordi det hele, du flyver rundt som... Men det svarer lidt til at sige, at alle Marvel-film og så videre, at de ikke er retfærdiggjort, fordi det er jo det samme. Ja, altså, de kommer heldigvis fra tegnefilm, så dem vil man gerne se skrive. Nej, det kommer okay. fra... Ja, men det... Altså, tegneserier. Det er rigtigt, men der er jo et milliard forskellige Spider-Man-spil, og altså Marvel-spil for den tages skyld. Altså, der er jo igen det tværmedielle her. Det er jo det, du gerne vil have. Jeg forstår godt, hvad det er, du siger, Sebastian, men det øjeblik, og du har flere af dem med Master Chief igennem serien, men altså, når vi kommer til sæsonfinalen, så er Master Chief for fucking spillene. Altså, han er, let's finish this fight. Jeg sad og ventede på, at han sagde det. Han sagde det aldrig! Se det nu! Hvad hedder det? Men jeg synes, det var så fucking stærkt. Og det er, ja, det er et computerspil, men jeg synes jo, de har brugt en hel sæson til at bygge op til det her øjeblik også, hvor det er, at han bare altså, går full on, Master Chief. Ja, i et computerspil, og ja, jeg får lyst til at spille computerspillet. Men det er da også det, der er meningen, Sebastian. Det er da meningen, du skal sidde og få lyst til at spille. Jeg kan lige citere mig selv, fordi det er jo det, det store gør, har jeg hørt. jeg skriver i, man kan gå ind og læse på arkaden.dk, at det virker som om Halo-fans er lavet til fans. Det virker som om Halo er lavet til fans, men selv der kan jeg læse mig frem til, de ikke er tilfredse. Mange scener ligner cutscenes fra et spil, og det eneste, der giver mig lyst til at spille Halo-spillene. Det er egentlig meget godt klaret at lave en serie, jeg hellere vil spille, men som seer er det egentlig ret ærgerligt. Ej, har du sendt en stor skid i din anmeldelse, Sebastian? Jeg har godt nok! Jeg har givet 3 ud af 6. Nej, nu har du afsløret det. Det må man ikke afsløre, før vi kommer til det hele. Nej, men nu kom den. Det er lidt ærgerligt. Jeg bryder alle normer, kan jeg høre. Det gør du. Men det er sjovt, fordi at... Ja, jo. Jeg har også tænkt over det, fordi at det skægge er, at den er jo så goddamn proppet med fanservice. Der er en scene, de går rundt ind i byen i Reach, hvor det hele er blevet smadret, ikke? Og de snakker med sådan en dame, og hun har en butik med gamle sager fra jorden, og hvad står der i baggrunden? Den originale Xbox, ikke? Den står lige præcis på en hylde. Du snakker om det her med Finish the Fight, det står der faktisk i nakken på min t-shirt, ikke? Som var sloganet for Halo 3, det er den t-shirt, jeg er på. Og de går sådan rundt ind i det her militærkompleks, og altså, det er jo ligesom om, at spillet... eksisterer sådan i virkeligheden i den her verden. Så der er sådan store plakater hele tiden, hvor der står Finish His Fight, altså som jo en klar omskrivning, der er en reference til det der til det slogan. Og sådan er det hele tiden, ikke? Så der er bare sindssygt meget fanservice. Men det virker så ikke, altså folk er sure over, at de ikke har lavet den rigtige historie, de opdager ligesom ikke alt det der fanservice på en eller anden måde. Det var jeg sådan lidt, giv vide, hvordan det fungerer, fordi det går jo hen over hovedet på en, der aldrig har spillet spillene, og virker så sygt lidt på dem, der har. Jeg skriver også, den mangler sjæl. Altså, den mangler... For den er jo egentlig god. Altså, hvis man nu skræller væk, så er den jo god. Ja. Men så sidder jeg tilbage og mangler... det er som om, jeg mangler lige den her... Sådan lige, jeg har... Jeg er sjælen i det. Altså, sæson 2 er virkelig meget sådan... Åh, det er jo det der! Og det er jo det der! Og det er jo det der! Ja, altså, sådan hele tiden refererer den bare til seks spil, ikke? Altså. jeg tror... Nu kommer jeg med et postulat, ikke? Som jeg er god til. Og jeg tror, at der er rigtig, rigtig mange mennesker, der har påtaget sig en holdning omkring den her serie, uden at have set et fucking afsnit. Det tror jeg desværre. Og jeg tror, fordi jeg synes, det er absurd, at man kan se både første sæson,
Jeg kan godt forstå, hvorfor der er nogen ting, man ikke køber og så videre der. Men det der med sådan at gå hen og sige, det er det værste i hele verden, og det er en skændsel mod Halo. Og sådan. Ej, jeg synes faktisk, at både første sæson, og så kan man sådan være enig eller uenig om det er vellykket eller ej, men de læner sig ret meget op af, hvad ånden i Halo er. Hvad det er, det handler om. Altså, de bruger det Spartan Program og alle de her ting, som man jo dyrker i spillene. Og så er det rigtigt, at for at kunne lave en historie, som er interessant og medrivende i min optik, jamen så hiver og trækker de i nogle af de forskellige snore, ikke også? Men jeg tror simpelthen, der er så mange mennesker, der ikke har set et sekund af den her serie. Og det synes jeg er en fejl. Fordi det er lidt det samme med The Expanse, for at blive den, hvad kan man sige, kategori. Altså The Expanse og til dels Battlestar Galactica er helt klart større end The Expanse. Men The Expanse er også den her altså lille skjulte diamant på en eller anden måde, som alt for få mennesker har set. Og det føler jeg også lidt, altså Halo er på vej til at blive. Altså det er sådan, jeg synes, de er dårlige til at reklamere for det, for at være helt ærlig. Altså nu, det her det er Sebastian større Xbox-problem i min optik, det er, jeg synes, Xbox har en masse fucking fede produkter, så brug det dog. Så går der ud og råb højt og promovere det osv. Altså, ja. Oh, ja. Det er faktisk meget sjovt, Morten, at du siger det der. Du så det sikkert ikke, og Sebastian har selvfølgelig ikke set det, men i vores interne chat, der postede jeg faktisk et billede en dag, hvor jeg sad og så Formel 1, fordi der er sådan en efterløbet, så er der sådan en der er ikke en scene, ikke? Men der er sådan en klip, hvor de tre folk, der står på podiet til sidst, de sidder inde i ligesom sådan et rum, og så sidder de og snakker sammen, og så er der sådan en skærm, der viser highlights fra løbet. Men den skærm, den bliver brugt til promovering, når de ligesom er på vej derind, der står en kamera, han filmer ligesom hen på 2-3 stole, og den der skærm, den er jo ligesom den bæreste lokale. Og inden de går i gang med det klip der, der kører den promo for Halo TV-serien. Og det gør den, hvis du spørger mig, fordi at Drive to Survive, som er en dokumentarserie om Formel 1, på Netflix, er kæmpe, kæmpe stor, og har givet helt sindssygt mange amerikanske ser til Formel 1. Det er deres største vækstmarked lige nu, fordi Formel 1 er jo en europæisk ting i virkeligheden, og mellemøstlig, kan man sige, der er mange baner dernede, men de er ligesom kommet ind på den amerikanske marked via den her Netflix-serie her. Så Formel 1 er stigende i det amerikanske publikum, det vil sige, der er flere amerikanere, der ser den her scene her, hvor der bliver reklameret for den her Xbox-tv-serie, ikke? Ja, så bliver vi jo i den samtale, bare vi har. Bare for at være en total søgpapirshat, ikke? Men det er nemt at se trådene lige der. Ja, det er det. Altså, så Sebastian, det er noget af det, vi har diskuteret rigtig meget, det er, at Xbox på en eller anden måde glemmer, at der er en verden uden for Amerika, altså uden for USA, ikke? Det er der mange, der ved af. Det er der nemlig, fordi at det er som om, at de slet ikke har noget som helst promovering og eksponering her i Europa særligt, hvor der er alt for få mennesker, der ved, heldigvis gør du jo så, ved, at du har en Xbox, men der er alt for få mennesker, som har den her konsol, fordi det er det bedste med Game Pass, det bedste deal in gaming. Du får så mange fucking spil, og de har et ret spændende lineup. Altså, nu snakkede vi her i forrige episode, som vi optog i går, nu hvor vi optager i dag, vi optager onsdag, vi optog vores almindelige podcast, i går, og der diskuterede vi det her med, hvad for nogle spil, der kom, og så var inde sådan, og tænkte, hvad fanden er det en, der kommer i Xbox i år, og så sådan, okay, der er faktisk 5 fucking store titler, nu tog jeg 6 fingre op, jeg ved ikke hvorfor, men der er, okay, der er 5, titler, som jeg glæder mig sindssygt meget til, som kommer på Xbox, er selvfølgelig Game Pass også i år, ikke? Det nye Indiana Jones-spil, fuck, jeg glæder mig til det. Det nye, Avowed, men også Hollow Knight Silksong, som kommer på Game Pass Day 1. Altså, det er jo sådan noget, vi sådan helt har glemt at sige. Og så selvfølgelig Hellblade og Stalker 2, som også kommer lige om lidt. Altså, jeg glæder mig så meget til de her spil. Så der er et ret spændende lineup, men de er fucking dårlige til at promovere det. De er dårlige til at fortælle det. Og det synes jeg er lidt det samme med den her Halo-serie. Halo er en af Xbox's vigtigste franchises. Og det var som om, at da Halo Infinite fik en lille bitte smule kritik, der var ellers, Halo Infinite fik meget ros, da det udkom. Fik rigtig gode anmeldelser. Deres multiplayer fik virkelig meget ros den første måned, men så manglede der content bagefter. Og så var alle sådan, ah, Halo Infinite er det dårligste spil i hele verden. Så sådan, ej, det mangler content, men det er ikke det dårligste spil. Det er bare, du mangler bare noget nyt at lave i det. Men så var det som om, at Xbox, de droppede Master Chief. Til at starte med, så var Master Chief, han var front and center på deres kasser. Altså, når du er ude og købe en Xbox, de fjernede Master Chief fra de her kasser og puttede Starfield på i stedet for. Starfield er fucking godt spil. Ja, det er det. Og, men jeg gik sådan lidt væk fra Halo.
Nu har det haft en renaissance. Altså, spillet har haft en renaissance i forhold til multiplayeren. Det er efter sigende blevet virkelig, virkelig godt. Det synes jeg også, der. Jeg har jo som sagt siddet og spillet det lidt her de sidste par uger. Jeg synes, det er fucking godt. Og det samme nu med, hvad hedder den, med serien her, altså, hvor jeg jo, hvis de var kloge, så pustede Microsoft til den her ild, som er der. Så var de ude og vise nogle clips, nogle af de fede scener fra den her serie, som uden tvivl, måske ikke vil ramme sådan en som dig, Sebastian, som ikke har et forhold til spillene, men vil ramme... Jeg troede, du ville sige et hjerte. Eller et hjerte, jamen, for det, den her. Jeg kan godt høre, hvor det bærer hen, det her. En halv time mere, så godt, ja. Men, men hvor spillet vil... Men hvor, altså, hvor scenerne vil ramme folk, der var fans af spillene, tror jeg. Jeg tror, jeg siger jer, hvis der er fans af den originale Halo-trilogi, så er der også, altså, nej, lad os sige, den originale Bungie-æra for Halo, så er der så meget guld i den her sæson, altså i sæson 2. Der er så meget guld, og jeg ved, vi vil ikke afsløre noget, vel, men trust me, den sæsonfinale, den er, altså, hvis jeg ikke får en sæson 3, så går jeg amok! Vil du have en sæson 3, Janus? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Jeg har faktisk en pointe, det er sådan gående det i min konklusion, så jeg ved ikke, om der er noget andet, vi skal... Vi sprunger lidt frem og tilbage. Jeg synes, vi har helt glemt at snakke om de tre andre Spartans, oh, ja. Som jeg synes er rigtig fede, giver bare noget kød på det her, og på en eller anden måde, selvom jeg forstår godt, hvad Sebastian siger, jeg er også langt hen ad vejen enig, men der er fire Spartans, ikke? John 117, eller 117 er selvfølgelig den ene af dem, Master Chief, og så er det de tre andre her. Og de starter ligesom med at være ens, kan man sige. Han er The Master Chief, og det er de så ikke, de er Petty Officer eller andet, ikke? Så han bestemmer sådan set over, han er ligesom squad leaderen, ikke? Men ellers er de egentlig lige, og de er alle fire, altså sådan super soldater i forhold til ganske almindelige marines og sådan noget, ikke? Og så sker der nogle ting igennem historien, ikke? Hvor de sådan ligesom sådan følger dem lidt, og det der med, hvorfor er de så umenneskelige, får ligesom en forklaring på flere forskellige planer, ikke? De til dels, eller de ikke til dels, de er blevet super meget hjernevasket, ja. Af Dr. Halsey der, ikke? Og de har sådan en ting i ryggen, så de ikke har nogen følelse, altså sådan en lille følelsesinhibitor-ting, ikke? Som de så tager ud en af gangen, osv. osv. Og så bliver det så selv former noget mere kød på de her forskellige figurer, som især ham, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, Vanek. Ja. Som, altså, på en eller anden måde, altså, startup er sådan en klassisk træmand. Han er selvfølgelig sort, så han har en dyb stemme, og han er stor brød, og bla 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 bla. Ikke? Mm. Men så tager han den her ud, og så begynder han at få følelser, og han fodrer duerne, og sådan noget. Og jeg synes bare, at de fire der, eller de tre andre, hvad man kalder det, ikke, er med til at give rigtig meget nyt, ikke? Fordi det er jo igen nogle figurer, som jeg, altså det kan godt være, at de tre der er med i Reach-spillet, hvis de er, så kan jeg ikke huske det, det tror jeg egentlig ikke, fordi jeg tror, det er et andet, jeg tror faktisk, det er det der Cobalt-team, de snakker om, jeg tror, det er dem, der er i Reach, og ikke det der Silver-team, som Master Chief er med i. Men så det er sådan en ting, der udvider universet for mig, for jeg kender ikke noget til det, jeg har ikke set det før, og jeg synes, det giver, det er en smart måde, at jeg giver noget kød på en Spartan, uden at det er John, der ligesom skal have det hele. Ikke? At det, alting skal fortælles igennem ham, så kan man fortælle det igennem fire forskellige. Ikke? Så man kan have den der gradvise gang fra at være sådan et følelseskold, super robot nærmest, til på en eller anden måde at være et rigtigt menneske, som så stadigvæk er mega stærk jo, men pludselig begynder at tænke over, hvad foregår der, og moralske komplekser og sådan noget. Ikke? Det kan de ligesom sådan fordele ud på fire personer. Det synes jeg er ret smart egentlig, når man tænker over det, og også bliver på en eller anden måde rørende på nogle punkter, ikke? Særligt i sæson 2, hvor der begynder at ske nogle ting med de her forskellige andre tre figurer. Det var sgu egentlig bare det. Jeg vil gerne ja, Sebastian. Jamen, de er helt med til at pege, og det gør de jo også i sæson 1, men især i sæson 2, synes jeg, det er vigtigt, at de underbygger ligesom vigtigheden af Spartans på en eller anden måde. De er med til at, og de tager lidt fra Master Chief, som han er for meget af. Det er også det, jeg siger, man får noget personlighed i ham. Altså, de er ligesom med til at gøre ham bedre, selvom de egentlig tager nogle af de ting, han kan. Det lyder sådan lidt hårdere, men de gør noget. De tager nogle ting, som gør, at han kan shine mere på en eller anden måde. Ja, jeg er helt enig. Jeg kan godt tænke mig, inden vi lige kommer med konklusionen, faktisk lige at dykke lidt ned, så tak for, fordi du bringer det op, Janus, ned i de her sidekarakterer. Fordi jeg synes faktisk, noget af det, som sæson 2 gør, det er i min optik, og gør alle de her bikarakterer fede for en gang skyld. Altså, fordi jeg synes, der er mange, som er
uinteressante i første sæson. Jeg synes, det er Halsey og Master Chief, som bærer hele første sæson. Jeg synes helt klart, der er noget interessant med Kai, for eksempel, i første sæson, som også er interessant i anden, som er den her anden, en af de her Spartans, sammen med Master Chief. Men jeg synes faktisk, at i sæson 2 formår de at gøre alle karakterer interessante. Jeg synes, at Sauron, som er den her ex-Spartan, for eksempel, hans rejse i sæson 2 er mega interessant. Altså mega spændende. Det er første gang, jeg igen er investeret i ham som karakter. Kohan, eller hvad det er, hun hedder, den her asiatiske karakter, er også meget langt mere, jeg er meget, meget mere engageret i hende i sæson 2. Igen, Halsey og, hvad hedder det, Master Chief er stadigvæk dem, der er, og Cortana er dem, der løber med showet stadigvæk. Men den nye skurk i sæson 2, kan jeg også virkelig, virkelig godt lide. Jeg kunne ikke lide ham til at starte med James Ackerson, hedder han, som jeg ikke helt kunne greje til at starte med, men som jeg begyndte at lære at elske. Også fordi, altså, det er jo den ultimative amerikanske serie, det her. Fordi det er også noget med at sætte spørgsmålstegn ved systemet, ikke også? Og systemet er alles fjende i sidste ende, ikke også? Og sådan nogle ting. Og konspirationsteorier og sådan nogle ting. Og jeg synes virkelig, James Ackerson er sindssygt interessant. Der er et afsnit med hans far, som er dement, hvor det er, at man også får noget sympati ind for ham og sådan nogle ting. Jeg synes, tre stjerner, Sebastian. Fanden. Lad os komme til konklusionerne. Sebastian, du har jo allerede afsløret din karakter, så lad os prøve at få nogle ord på, hvorfor det er, at du kun giver den her tre stjerner. Jamen, hvorfor kun tre? Nu lyder til kun. Jeg synes egentlig, det er meget i forhold til... altså, den er jo ikke rigtig dårlig, men som det er gået igen i det hele, jeg sidder og mangler noget. Mm. Og jeg slutter også af med at sige, at sæson 3 er egentlig ikke noget, jeg glæder mig til, men jeg mangler den. Okay. Og det er jo egentlig på en eller anden måde en god ting, fordi den kan selvfølgelig ikke slutte nu. Altså, det skal de ikke have lov til, for jeg har lyst til at få svar på, hvad sker der? Ja. Til sidst. Men samtidig så hele sæson 1 og sæson 2, det har jo stadig været sådan lidt, kan jeg lige vente en time med at se det her afsnit, til jeg lige... og så sidder man og ser det, så jeg kunne også lige sætte en vask over, lige mens det lige... Altså sådan har jeg haft det hele vejen igennem, så det er jo ikke fordi, jeg glæder mig til sæson 3. Nej. Men jeg mangler sæson 3. Og det tror jeg egentlig er min konklusion af... Vil du læse din konklusion op i din anmeldelse? Jamen altså... Kort sagt sagde jeg det lige før, at det virker som, den er lavet til fans. Men selv der kan jeg læse mig frem til, at de er ikke tilfredse. Mange scener ligner cutscenes fra et spil, og det eneste, der giver mig lyst til at spille Halo, det er egentlig meget godt klaret af dem, at det er en serie, jeg hellere vil spille, men som ser er det ærgerligt, at man sidder med en følelse af, hellere vil jeg tage styringen, og endda skippe nogle cutscenes. Det gør jeg også selv meget i spil. Det er jo nok min største lads, det er, at jeg er en skipper. Ej, din største last er, at du har en Xbox. Og så i sig selv er Halo sæson 2 ikke dårlig, og indeholder der også mange gode sekvenser, men sæson 3 er ikke noget, man glæder sig til, selvom jeg nok mangler en. Fedt. Og så siger du 3 ud af 6. Ja. Ja. Jens Hasseris, skal vi prøve at få dig på? Halo-spilserien er legendarisk. Det første spil er et vaskeægte mesterværk, der blæste Microsofts helt nye konsol ind på spil- og konsolkortet. Der var nytænkninger og designvalg i Halo Combat Evolved, som vi stadig ser spor af den dag i dag. Bare titlen i sig selv, Halo: Combat Evolved. Hvor mange spil har ikke den titel og bygning efterhånden? 203'eren tog serien til nye højder, ikke mindst narrativt. Jeg kan ikke huske andre spil, der på den måde bare slutter på en cliffhanger, som 2'eren gjorde. Og jeg prøver det, vi sidder og snakker om. Det her med, at ja, den slutter bare. Ligesom en tv-serie, ikke? Altså som, nu er den her sæson slut, men der bliver nødt til at være en sæson 2 jo, fordi vi er midt i historien. Og det gjorde Halo 2, og det kan jeg ikke huske andre spil, der gør. Altså det er bare sådan, okay, altså, der må komme en træer. Lidt ligesom, hvad hedder de, Tilbage til Fremtiden, som ved, at Morten har set en af de der t-shirts på. Også Halo Reach gjorde nogle modige ting i forhold til historien, ikke mindst simpelthen, at det med, at det simpelthen ikke handlede om Master Chief, som jo ellers er seriens ubestridte hovedperson. Men det er trods alt nogle år siden. Halo er ikke længere det kulturelle fænomen, det var, og Halo Infinite har været skuffende og problematisk på mange måder. Måske satsede Microsoft og Paramount på, at Infinite ville holde en ny bølge af Halo-hype kørende fra 2021 til året efter, da seriens første sæson havde premiere.
Eller måske er det, som Morten siger, op i tiden at tage store spil-IP'er og overføre dem til det store lærred eller den lidt mindre skærm. Halo som tv-serie er på mange måder præcis som alle de gode sci-fi-serier, måske også de dårlige, og føles på den måde super genkendeligt. Halo-spillene var unægteligt også super inspireret af det sci-fi, der kom før den. Larry Nivens Ringworld handler jo om en stor ring ude i rummet, en konstruktion skabt til liv. Så Halo er mere eller mindre tyvstjålet for den bog, eller de bøger. Men især synes jeg, at Halo som tv-serie beviser, at man ikke behøver et ekstremt narrativt stærkt spil som The Last of Us for at kunne lave en stærk narrativ tv-serie. Det er nok i gåseøjne at have en ultrastærk setting, som så kan skrive en ny fortælling i, og det synes jeg, de har gjort med bravur. 5 ud af 6 stjerner. Boom, bitches! Husk igen, okay. Så her ser I så den kloge sig altså alle sammen. Lad os høre, hvad jeg siger. Oha. Halo-serien løfter niveauet endnu højere op med sæson 2, og jeg kan simpelthen ikke forstå, at der ikke er flere folk, der snakker om den her serie. Er det en en-til-en gengivelse af spillene? Nej, heldigvis ikke. De tager en masse kreative valg, som for det meste er til historiens fordel, og det lykkedes serien for første gang nogensinde at gøre karakteren Master Chief spændende og interessant. Ja, jeg sagde det. Master Chief i spillene er kedelig og ensformig, uden at have nogen særlig dybde. Men det får han virkelig her. Sæson 2 handler om The Fall of Reach, og det er både medrivende, spændende og tilfører nye lag til loren, som jeg aldrig har været eksponeret for før. Seriens største svaghed består klart af, at de store ambitioner ikke altid kan følge med budgettet. Men er det ikke fedt at have en serie, der faktisk tør have ambitioner? Nej, det er ikke alt, der er lige så visuelt imponerende, og det er tydeligt, at de har gemt pengene til særligt 2 episoder, samt en vanvittig sæsonfinale, som er noget af det fedeste tv, jeg har set i år. Hvorfor fuck snakker flere ikke om den her serie? Gør jer selv en tjeneste, skynd jer ind og se den på Sky Showtime, og sørg for, at vi får en sæson 3, for det har jeg virkelig brug for. Sæson 2 får store 4 ud af 6 stjerner af mig. Ja. Så er det lige sådan en trip-trap-træsko alligevel. Ja, ja. Fedt. Ja, jeg var faktisk også tæt på at give den, 5. Men jeg synes alligevel, at der er elementer både af manuskriptet og så videre, hvor jeg er sådan, der mangler I bare lige en lille smule. Hold kæft, hvor har jeg været underholdt af den her serie. Altså nu vil jeg ikke læse det højt jo, fordi at det er sådan lidt spoiler-ish, men for eksempel, jeg har taget sådan nogle notater under nogle af de par første afsnit af sæson 2, hvor der sker ligesom noget, og The Powers in Command, eller hvad det hedder, de gør ikke det, som de burde gøre. Og jeg, det er totalt urelevant, det vil de aldrig bare ignorere, blablabla. Men det får man så fint en forklaring på, ja. Ikke? Og det her med, hun var meget udskældt, hende der Quan Har, ikke? Fordi hvad gør den der parallelhistorie? Og der starter sæson 2 også på en måde, hvor jeg tænkte, nå okay, hendes planet, den er blevet glassed af The Covenant, så det er sgu sådan, nå, der var ikke noget payoff alligevel. Men der fik de mig, for der er faktisk rigtig meget payoff på hende. Og faktisk, fucking meget payoff. Altså, ja. Alle karaktererne er inden for de 2, altså, det slutter med, i de sidste par afsnit, er der payoff på dem alle sammen, ikke? Der er ingen, der ligesom på en eller anden måde bare havner et eller andet sted, hvor man tænker, hvad der er, den der storyline, den kunne du I bare tage. Du sidder og får mig op på en 5'er, Janus, for jeg er så enig med alt, hvad du siger. Altså, jeg kan slet ikke, det er nemlig det der med, det er det fineste, en serie kan gøre, det er, når den formår at binde en sløjfe på alle dine karakterer. Og det gør de. Det er så sjældent, at alle karakterer får en sløjfe i en sæson, synes jeg. I hvert fald, hvor det er tilfredsstillende. Men det synes jeg faktisk, de får her i den her sæson. Og der er også en masse ting, hvor de sådan til at starte med, hvor jeg sådan, sidder I og teaser i det der? Ej, det kan, prøv at, nu sidder de og snakker om ting, som sker om 5 sæsoner. Men nej, fandme nej. Altså, hold kæft, hvor går de bare all in? Altså, hvor er det fedt? Altså, det er virkelig Halo på den bedste måde, det her. Og jeg kan huske, der er på et tidspunkt i The Fall of Reach, som vi har snakket om, der kommer et Fall of Reach. Og i den kamp, der går Master Chief, han kæmper uden sin rustning. Og det kunne jeg, der var jeg inde på Twitter den dag, og der læste jeg tilfældigvis, at folk var, hvad fanden, hvorfor er det, han ikke bare kan den? Jamen, jeg synes igen, de bygger ham op. Jeg synes, at de gør ham fortjent til at tage den fucking rustning på. Og modsat Sebastian, så er det sådan,
i det sidste kvarter, når vi har den her fucking boss fight, at vi bare sidder og tænker, hell yeah, Master Chief, go fuck them! Altså, og der er også en scene i nogle af de sidste afsnit, hvor det er, at Cortana, og Master Chief, du ved, sådan, arbejder sammen, og hun bare sådan åbner dørene for ham. Og hvad hedder det? Altså, jeg har jo siddet og set den her serie med min kone, og jeg sidder her og fucking gåsehud lige nu. Kom nu ind og se den her serie, guys, okay? Se den her serie. Fuck Sebastian. Det er hans anmeldelse er ikke godtaget. Nej, det er selvfølgelig. Hvad hedder det? At Cortana-scenen, eller sekvensen, eller hvad skal man kalde det hele, det er fedt. Det er genialt, og det er perfekt opsat, og det kunne ikke gøres bedre. Nej. Det er fuldstændig. Jeg har også skrevet Master Chief og Cortana, let's fucking go. Og det er også, altså, ja, jeg kan ikke, jeg vil have spoil, jeg kan ikke fortsætte. Hele første sæson, det vil jeg godt gå ind og spoil en lille smule. Det handler om, at Cortana og Master Chief, og Cortana er jo den her AI, og Master Chief, han er jo det her, det ultimative våben, ikke også? Han er for fin, han vil ikke arbejde sammen med den her fucking robot og alle mulige ting. Og så i sæsonfinalen den første sæson, der arbejder de endelig sammen, og der får du den der følelse, som du også har i spillene. Altså den her... Og ja, det kan godt være, det er en negativ ting, men det her, at du får den her følelse af, hvor fucking fedt det er at have den her AI, der siger, hey, gå venstre. Hvis du hopper nu, bum, hop nu, bum, au. Og hvad hedder det? Sådan, det er meget godt, mand. Fuck, Halo er fedt, hva'? Halo er sgu meget nice. Kan vi ikke bare have det fedt? Men bare for at sige, vær lige mansplæne Sebastian lidt her. Jeg tror, at en af tingene, som fansen er sure over i forhold til Cortana, det er det her med, at de har gjort det til, det der med, at hun ligesom sådan bliver injectet ind i ham, og det er egentlig planen. Ja, der er ikke gode planer med Cortana i forhold til Master Chief som udgangspunkt, kan man sige. Nej. Og det er frit opfundet, fordi i spillene, der ligger hun på den der, som hun også kommer til i serien her, hun ligger ligesom på den der dingenot der, nu er AI'en inde i den her lille chip-agtige klods, og så sætter han bare sådan ind i sin rustning, nu har han, eller jeg tror ind i hjelmen måske, så har han hende med, og hvis han ikke kan have hende med, så kan han tage hende ud og lægge hende på skrivebordet. Ja. Så der er ikke den der sådan kobling, hvor hun... Der, bor inde i hans hoved i noget af tiden. Det eksisterer ligesom ikke. Det er noget, de bare har opfundet, så vidt jeg. Det kan godt være, at det er nogen i bøgerne eller andet, det ved jeg sgu ikke. Men Tony Stark er jo der, jeg er sammenligningen. Det er jo sådan en twist på det, ikke? Det er der, hvor det begynder at blive den der med, at det, altså, det er en fortolkning af universet, ikke? Altså sådan, hvor de har ligesom skrevet det om til at blive til noget andet, ikke? Altså slutresultatet er måske sådan lidt det samme, men der er på en eller anden måde et helt andet optakt og en anden symbiose, ikke? Altså, ja, og jeg synes, at der er jo den her... uden at afsløre for meget i spillene. Men Cortana er en interessant karakter i spillene også. Altså fordi der er en tvetydighed i hende som karakter. Og jeg synes faktisk, i sæson 2, der er der særligt et afsnit, hvor jeg hele tiden sidder og tænker, hvor er Cortanas loyalitet egentlig henne? Altså hvem er det? Hun spiller sådan lidt på alle heste, virker det som, ikke også? Altså, og det synes jeg bare er fucking fedt. Altså... selvfølgelig sidder man og tænker, fuck man, nu er Master Chief sammen og sådan ting, men jeg synes virkelig formår at fange essensen af Halo generelt fra spillene, men tage det til nye højder, og tage det hen og udforske og udfordre kildematerialet på en sindssygt interessant måde. Altså, fuck hvor er Halo godt. Kæft hvor er det godt. Og der er, oh my god, og den... Jeg kan huske, der er et øjeblik, jeg siger ikke, hvad det er, vel, men der er et øjeblik til allersidst, hvor Master Chief, den allersidste scene, der snakker Master Chief med en karakter. Og det er sådan en sekvens, nærmest sådan en afhøringssekvens, eller hvad man skal kalde det, i den sidste episode. Og du ved, man sidder sådan og klipper lidt frem og tilbage til den her afhøringsting, og sådan, du ved, til at starte med, så tænker jeg ikke så meget over det, og så anden gang, kommer hey, wait, er det... Og min kone, hun vil sige ja til det her, da det er, vi finder ud af til allersidst, at det er den her karakter, som det er, han taler med til allersidst. Jeg flyver op, hvad hedder det, af sofaen, og bare sådan, oh my fucking god! Altså, hold kæft, hvor er det? Ja, og nu men siger det er noget, jo fanservice, som kun ligesom, altså, i hvert fald virker det meget bedre, når man ved, hvad det der, det handler 100%, om. 100%. Men hvor er det bare, hvor er det fedt? Og så må jeg bare sige, nu, da vi anmeldte i sin tid sidste år, da vi anmeldte The Last of Us TV-serien, så gav jeg den 5 ud af 6 stjerner. Og det står jeg 100% ved, og jeg står også ved de 4 ud af 6, jeg giver her til sæson 2. Så tag, hvad jeg siger, altså, for hvad det er. Jeg synes, der er elementer af Halo sæson 2,
som jeg faktisk synes er bedre end The Last of Us. Og nu skal jeg fortælle, hvorfor. Jeg elsker første halvdel af The Last of Us-serien helt vildt. Jeg synes, den sidste, der har de fortravlt. De har fortravlt. Altså, den relation, Joel og Ellie-karaktererne får i spillet, den skynder de sig så meget hen til i serien. Fordi de har alle de her afstikker-episoder, hvor der de tager ud, for eksempel har et helt afsnit, hvor de er sammen med Bill og Frank, og det er fantastisk, det er så godt, det er en af de bedste afsnit TV, jeg nogensinde har set. Men det går på bekostning af den relation, du som ser, mærker Joel og Ellie har. Så der er en masse steder, hvor jeg synes, at The Last of Us har fortravlt, og ikke gør sig helt fortjent til den samme følelsesmæssige reaktion, som man har, når man sidder og spiller spillet. Man har ikke helt den samme, når man sidder og ser serien. Og det, jeg prøver at sige, det er, at jeg synes, at Halo sæson 2 er virkelig, virkelig, virkelig god til at tage sig tid til alle de her ting. Tag sig tid til de her øjeblikke. Tag sig tid til, som du selv siger, Janus, have de her sekvenser, hvor man sidder og tænker, ej, det giver da ingen mening. Hvorfor er det? Altså, ej, hvor er det dumt, at ledelsen ikke gør det her, eller det her, eller det her, ikke også? Tag sig tid til at bygge op til, vi skal kæmpe om lidt, Reach kommer og alle de her ting. Tag sig tid til at udbygge de her forskellige sidekarakterer, og sørge for, at når man kommer hen til sæsonfinalen, så får alle karakterer den her fine lille sløjfe på det ark, de nogle gange har gået igennem. Det synes jeg faktisk, de lykkes bedre med i Halo. Men det er klart, der er en masse måder, manuskriptet bliver skrevet på i The Last of Us, måden det er instrueret på osv., budgettet for den sags skyld i The Last of Us, altså det er klart fem stjerner. Men emotionelt, så er der steder, hvor jeg til sidst i sæson 2, ej ikke bare til sidst, altså til allersidst i Halo sæson 2, der er jeg mere følelsesmæssigt investeret i karaktererne, end jeg er til sidst i The Last of Us-serien. Ja. Ja, altså jeg synes også, særligt Disney har jo været virkelig, virkelig slemme til det med deres Star Wars-serier, ikke? Altså Mandalorian, Obi-Wan, som er forfærdelig, men de har det der med, at der måske lige... Den stinker. Nå, det første eller det andet afsnit er sådan, okay, og så er der sådan, så er der sådan 5-6 kedelige afsnit, og så kommer der så måske lige et godt afsnit til sidst. De har altid sådan en slump i midten, hvor det er et eller andet sted mellem sådan med eller ekstremt ringe Book of Boba Fett, ikke? Og det synes jeg også, at The Last of Us har lidt. Yes, du okay. The Last of Us, den har en lille smule det der med, hvor det lige går ned, og der synes jeg faktisk, at Halo sæson 2 holder ligesom sådan en kadence. Yeah. Ligesom om, at hvad kan man sige, niveauet er ikke så højt, som The Last of Us Part 2. Ikke? Den er dyr, ikke? Det der mener, altså, den er sådan en halvbillig sci-fi-serie, og det er meningen, skal være en halvbillig sci-fi-serie. Og det er også derfor, jeg siger 5 ud af 6 på den baggrund. Ikke? Altså, man skal, jeg siger ikke 5 ud af 6 hamlet op, eller sat op imod The Dune og Dune Part 2, som er mesterværker. Sebastian. men det er en 5 ud af 6 på det her halvbillige sci-fi. Jeg er meget enig, og nu, jeg tror, mit problem med ikke Star Wars-serierne, ikke dem alle sammen i hvert fald, men der er helt klart nogle af de her Disney-serier, særligt deres Marvel-serier. Lad os tage den der. Marvel-serierne starter, alle Marvel-serier starter ret godt. Det første afsnit i næsten alle de her fucking Marvel-serier, de er, det er sgu da meget fint det her. Og så styrtdykker det bare, ikke? Det er som om... Book of Boba Fett. Jeg synes ikke, Book of Boba Fett er så dårlig som hvad hedder det? Nu, jeg er enig i, det er ikke Andor, jeg er også enig i, at det ikke er Mandalorian sæson 1 og 2 og så videre der. Jeg synes ikke, det er så dårligt. Min pointe var egentlig bare, hvad hedder det med Marvel og det her, og mange andre serier, også The Last of Us. Det er som om, at de fyrer pengene af til at starte med. Altså The Last of Us for eksempel, du ved, du har en mesterlig åbningsepisode i The Last of Us, hvor du har så mange penge, der bliver fyret af. Ikke? Du har et fly, der sidder og styrter ned i en tankstation, du har klikkers og alle de her ting. Alle penge bliver brugt. Og så går der faktisk ret lang tid, inden at du sådan kommer hen til noget, der bare smager lidt af, du ved, den samme store budget. Hvor det er, at jeg synes Halo er anderledes. Jeg synes Halo gemmer budgetterne til de rigtige episoder. Da, igen det her med, at den gør sig fortjent til det. Den har Reach-episoden, den har sæsonfinalen, hvor den har gemt alt krudtet til at virke til. Og det føles bare vildt fedt.
Det føles... Jeg har også lige så sagt, at jeg synes, at der er en rigtig fed tale i episode 4. Ikke? Altså sådan, jeg synes, der er så mange af de andre, når det værste her fænomen, vi snakker om, så er der lige pludselig en afsnit, som bare sådan trækker tiden helt vildt meget ud. Ikke? Nå, nu skal de bare snakke, fordi vi har ikke råd til eksplosioner, vi har ikke råd til CGI, og vi har ikke rigtig historie til andet. Bare... Og det synes jeg, de kommer lidt udenom. Hvad kan man sige... Det samme koncept gør sig lidt gældende her. Ikke? For eksempel har Master Chief sådan en relation til sådan en marine. Han møder Lopez, tror jeg, hun hedder nogen stil. Og Talia Perez, hende synes jeg ikke er særlig god. Jeg synes, hun er skrevet på en virkelig irriterende måde. Hun er sådan hele tiden bange og nervøs, og de laver hele tiden sådan klip, hvor man skal se hende inde i hjelmen, når hun er... Og det, jeg er bare ikke vild med det, altså. Nej, jeg er enig, Janus, men selv den karakter får en sløjfe til allersidst i sæsonfinalen. Og jeg tror bare, det der er fedt, det er, at... Og det er jo også... Igen, det er jo... Sebastian, du må jo gå ind og udfordre. Du må jo stå ved dine fucking lorte tre stjerner, din nar, altså. Men jeg kommer med det lige om lidt. Jeg skal bare lige høre, jeg rant helt færdig om, hvorfor I sidder og elsker hinanden, I to. Det er jo også meget rart for nogen at høre på. Jeg og I siger bare... jo... I kommer faktisk hele tiden med konklusionen om, hvorfor at jeg giver den tre stjerner. Det er, fordi I hele tiden siger men der er noget med, altså det er lidt det samme, som der er galt for 20 år siden, nu tager jeg, fordi jeg selv har refereret det, men med Harry Potter, hvor folk de sidder og siger, den skal være ligesom bogen. Og I sidder også hele tiden og refererer tilbage til Halo-spillene. Og jeg har ikke den reference, jeg kan trække på, jeg har ikke den glæde, som jeg har haft ved at spille. Så, og I siger hele tiden, så er der det her, det passer med det her, som der sker. Og jo, så kommer de noget på, for det bliver federe som serie, men jeg har ikke den der kan gøre det federe som serie, fordi jeg har ikke spillet som reference. Og det er også derfor, jeg respekterer virkelig din holdning, Sebastian, og det er også derfor, jeg synes, det er sindssygt spændende at høre dit perspektiv, fordi du ikke har det her. Altså, det her, du siger med, jamen, det rammer mig faktisk ikke, fordi jeg får det ikke godt nok forklaret, hvad den her ting er, og hvad hedder det, og jeg får mere følelsen af, jeg burde spille spillet. Ja, og det er meget det, der går igen. Og det køber jeg. Det køber jeg 100%. Og jeg tror, det er en udfordring, generelt det her spil til film, som vi er i nu her i 2020, som jeg prøver at referere. Sådan, der har jo lige været tegneserie til film, og så har der været bøger til film. Mm. Og der starter de også, altså de første år i det her, det er altid, jamen, det skulle være ligesom bogen. Eller det skulle være ligesom tegneserien. Jamen, de gør ikke det her. Den her skurk ligner ikke. Det er ikke samme dragt på. Hvad hedder det? Dumbledore, det er ikke på den måde. Altså, der er alle de her latterlige ting, hvor man sidder og tænker, jamen, de har lavet den som film. Så kan du læse bogen, eller du kan se i filmen, så kan du få to forskellige oplevelser, men det er samme univers med samme karakter og alt det her, men det, de har ligesom accepteret din film. Du kan ikke lave den 8 timer lang, altså hver film. Det er lidt det, Dune-problemet har. De har jo ligesom prøvet at lave deres bog om til film, men det er jo en anden snak. Men, men det, jeg tror, at det er lidt der, Halo har prøvet at please lidt til alle, og gjort det bedre i sæson 2, og de har kommet til at please lidt for meget til spilleren, men så kramt tydeligvis helt forkert i sæson 1. Mit sidste spørgsmål, inden at vi siger farvel i den her episode, det er, i min konklusion, der spørger jeg jo lidt, om det er for sent. Hvad hedder det med det her? Fordi det er jo heller ikke nogen hemmelighed, Janus, at du ser den her serie, fordi du har fået vide, at vi skal anmelde den her i podcasten. Mm. Og du havde ikke set sæson 1 før. Det samme med dig, Sebastian, ikke også? Og spørgsmålet er, om der er nok mennesker, der går ind og ser sæson 2. Jeg tror helt klart, altså sæson 1, den blev sæson 2 blev greenlightet rigtig, rigtig hurtigt. Og det blev den, fordi at, altså, på trods af alting, så var folk jo inde og se giraffen. De var inde og, skyndte sig ind og se det, og det var en kæmpe succes for Paramount Plus, ikke? Men hvor vi taler lige nu, det er en uge siden, eller sådan noget, at sæson 1 blev afsluttet, og den er altså ikke greenlightet nu. Det behøver ikke at betyde noget som helst, men det er i hvert fald ikke som om, at du ved, den har ikke fået den der med det samme, hey, ja, skynd jer i gang. Men, tror jeg, at det er for sent at redde den her serie? Tror jeg, at der kommer en sæson 3? Og nu kan vi ikke snakke om at håbe, men hvad tror vi? Jeg tror, der er to problemer i det. Jeg tror... Det kunne jeg kun snakke for Danmark-problemet, fordi nu ved jeg ikke, hvordan den er lanceret i USA eller resten af Europa. Men problemet herhjemme er, at den ligger på TV2 Play. Og man skal ind i TV2 Play, ind og have Sky Showtime oven i TV2 Play, så der er ikke nogen, der ser den, medmindre at man skal anmelde den, føler jeg. Altså det er næsten umuligt at finde derind. Som Janus siger, hvis den lå på Netflix, så var jeg nok startet.
Jeg kan ikke love, at jeg var kommet igennem, men jeg havde nok trykket, fordi hey, jeg har hørt om Halo. Ja. Og jeg tror, det er den største problem. Og hvis det er det samme i resten af verden, og den har fået så meget skæld ud i sæson 1, så skal man overtales for at skulle købe et ekstra abonnement til et ekstra abonnement for at gå ind og se den. Ja, der er helt klart også noget med det med, at man ikke, du ved, som forbruger, man er så bange for at spilde sin tid, ikke også? Ja. Mm. Det er også derfor, det er det største problem i serien. Det er også derfor, at lytterne sidder og formentlig lytter til den her episode. Det er jo for at høre, jamen, er det her en serie, jeg burde se? Og jeg håber jo, at folk har fået mod på at hoppe ud og give det en chance på baggrund af, hvad vi har sagt, men det er jo et issue. Det er jo et issue, det her med, at den har fået lidt bad word of mouth. Og så er jeg altså fuldstændig enig i, hvad du siger, Sebastian. Det der med, det er et problem i hvert fald i Danmark, at den ikke er så tilgængelig. At altså, du skal virkelig vide, den er der, og Sky Showtime-appen, i hvert fald på mit smart-tv, er også lidt kluntet. Man har lidt brug for, du ved, man har brug for, at den var på HBO, man har brug for, at den var på Netflix eller Disney+, hvor der er de virkelig gode til at eksponere deres produkter. Altså igen, det er jo det store Xbox-problem, det er den der fucking eksponering. Ja. Ja. Janus, det er skide sjovt, fordi at det her, det er jo altså, det er jo så ikke kun filmatiseringer og spil, der kommer ud, men i virkeligheden, det er jo det, vi snakker om hele tiden, Morten, det her med exclusives, ikke? Hvor meget betyder exclusives? Og det her, det er jo en exclusive til Paramount, altså streamingstjenesten, som så ikke er i Danmark, ikke? Det, kan man sige. Så, og det er jo helt klart, at fordi den har jo været, den er relativt dyr serie, det kan man jo godt se, ja. Ikke? Så der er jo nogen, der har tænkt, at den her, den skal være et flagship for vores nye streamingtjeneste, og den skal trække nogle folk over, ikke? Altså, og det kan man jo så, det er jo så der, vi kan gå ind i diskussionen. Er det godt eller skidt? Altså, du ved, vinder de på det, eller taber de på det? Går det ud over den her tv-serie, ligesom vi snakker om, går det ud over det her spil, ja. At det er eksklusivt? Eller at får det nok zeitgeist til, at den tipper over, ligesom det første Halo gjorde med den første Xbox? Ikke? Der var ikke nogen, der havde nogen grund til at købe den. Hvorfor skulle de den? Den er lige kommet på markedet. Nå, den kommer med 10 ud af 10 spil. Så gør man det kraftedeme, ikke? Så det synes jeg er sådan lidt interessant. Hvad hedder det? Så vil jeg sige, i forhold til, at jeg tror, tænker på en sæson 3, det, hold kæft, det er svært at tage det, der jeg håber ud af det. Men jeg refererer lidt til det i min konklusion, det her med Halo 2 og Halo 3, hvor jo, altså sådan, det, hvis ikke der, jeg skulle lige før, jeg tror, der står Finish the Fight i Halo 3, ikke? Så det vil sige, det er allerede annonceret, der kommer et spil mere, ikke? Og sådan synes jeg jo rigtig meget, at den her afslutning er, altså den er sådan, hvis ikke det kommer en sæson 3, så er det jo så, fordi man ligesom ikke får lov til det. De lægger jo op til det med næb og klør, man skal kalde det, ikke? Altså sådan, de vil gerne fortælle den her historie videre, ikke? Der er så sygt mange ting, der ikke er afklaret, ikke? Og vi er slet ikke i nærheden af at have afklaret den, eller sådan afsluttet den historie, som spillene er, ikke? Så de sådan, de er ikke sådan en af dem der, hvor de sådan lander sådan halvt afsluttet, halvt bygget, eller du ved, eller sådan slut, men så åbner de lige en lem, så der kan komme en to år alligevel, eller en af dem der, ikke? Det er jo sådan en, hvor den bare slutter pivåben, sådan bum, ikke? Altså man går glip af noget. Nu sidder jeg lige og kigger på nogle tal her, hvor at, og det er en artikel fra den anden, så det vil sige går i forhold til, hvornår vi indspiller. Og den sæson 2 her, den er kommet ind som nummer 3 på Nielsen Charts for Original Series med 354 millioner minutter set på de første 4 dage. Og det er så et stykke under Netflix's Griselda, det er sådan en gangster-serie, men med 735 millioner minutter, det vil sige over det dobbelte, men det er så på Netflix, ikke? Og Amazons Mr. & Mrs. Smith, også med 765 millioner, men det er så Amazons, ikke? Og så står der, however, Halo did lead a pack, which included, at the time, Reacher sæson 2, den er 314 millioner minutter, The Crown 238 millioner minutter, og Percy Jackson and the Olympians 227 millioner minutter. Og jeg ved ikke lige, hvad budgetterne med de andre tv-serier er, ikke? Men altså, den er sådan set nummer 3, ikke? Altså på nuværende tidspunkt, og den er over nogle, altså The Crown, Percy Jackson, synes jeg, der også, at det spiller i den samme liga, ikke? Så hvis den har betydeligt flere, altså 100 millioner flere set i minutter end Percy Jackson, så tænker jeg, det tegner da meget godt. Altså så er det det lykkedes med at få nogle folk ind og fuck, se det. Fuck, hvor jeg er glad for, at du siger de her ting her, fordi det synes jeg jo sætter det hele perspektiv. Vi bliver nødt til også at huske på, at det her det er Paramount Plus. Paramount Plus er i forvejen ikke en lige så, hvad kan man sige, brugt streamingplatform som Netflix og Disney, Amazon for den sags skyld. Så deres succeskriterie er jo altså også lavere og mindre end Disney, end Amazon inden Netflix. Så ja, jeg synes jo, det tegner ret godt. Nu må vi se.
Det er fandme spændende. Jeg håber godt nok, at der kommer den sæson 3. Altså, hold kæft, mand. Og jeg vil faktisk have sagt, før du læste det her op, så havde jeg nok sagt, at jeg er bange for, at det ikke kommer. Fordi jeg hører ikke nogen snakke om det. Men igen, vi er også lidt i vores danske osteklokke. Og der er jo heldigvis mange mennesker, der bor i USA, så det kan være, det er nok. Jamen, altså, der er jo i hvert fald 2 payoffs for spilserien, som vi ikke har fået endnu. Ja. Ikke? Altså, så... Der er problemet allerede igen. Jeg bliver nødt til at sige. Sidde med den pointen. Nej, det er klart nok, men du sidder jo vel og tænker, hvad fanden er den der skidering, ikke? Jo, jeg har ikke den forståelse, men jeg synes heller ikke, sæson 3, at altså, den måtte gerne komme. Og jeg tror egentlig også, jeg vil starte. For jeg synes, jeg mangler noget, og nu er jeg alligevel fanget, og det her, den her slutning, den... Der er jo gået i gang med sæson 3. Altså, det er jo sådan, den slutter med at starte sæson 3 på en eller anden mystisk måde. Ja, spændende. Så, og der tror, der kan reddes rigtig meget af det. Fordi det er de i gang med. De er i gang med, hele sæson 2 bliver jo bedre. Så slutter den, så, ja. Som jeg lige snakker med den her spilscene. Men det er jo lidt fedt, men det er også sådan, jeg vil også gerne lige sidde med controlleren, fordi det føles som om, der sidder ved siden af mig og spiller. Og det er et rigtig, rigtig godt, god måde at slutte på, fordi, hvad hedder det, det er jo det, du skal. Du skal jo sidde med den fucking controller. Hvad er det for nogle 2 spil, du spiller på din Xbox? Er det bare GTA og hvad? GTA, og så har jeg spillet rigtig meget Call of Duty. Det er det. Jamen, altså, det kommer på Game Pass lige lidt. Call of Duty. Det kan du glæde dig til, Sebastian. Skal du have nogle anbefalinger? Fordi altså, jeg vil bare lige sige, jeg synes, altså, Halo Infinite, det kan du altså roligt hoppe ind og prøve at spille. Det, er, altså, det har en fremragende kampagne, og i min optik har Halo Infinite, og hold nu fast, jeg synes, det har noget af det bedste FPS-gameplay, der har været rigtig, rigtig lang tid. Hvis du har et godt andet bud på et godt FPS-spil på konsol, det lyder til, det du godt kan lide. Titanfall 2. 6 timer af din tid. Goddamn masterpiece. Goddamn masterpiece. Det er jo, du har hørt om Apex Legends? Det kan du tro. Jeg har Titanfall 2 er jo, er jo det univers. Altså, det kom før, det floppede fuldstændigt, fordi EA insisterede på at udgive Battlefield 1 og Titanfall 2 deres egne spil, begge 2, samme dag. Respawn er der mere eller mindre, var det ikke det første primære Call of Duty-studie, hvor de, da det begyndte at være sådan 2 eller 3 studier, der sådan, så de kunne køre årlige udgivelser af Call of Duty, så var det et af studierne, der blev trætte af det, og startede Respawn. De 2, der driver det, de er i hvert fald Call of Duty, tidligere Call of Duty-udviklere, 100% sikkert. Ja. Jeg kan ikke lige huske, om det var Treyarch, eller det andet der, som, hvor de sprang fra. Noget i stil. Dejligt. Mine damer og herrer, det har været vores anmeldelse af Halo sæson 2, og det blev sådan lidt en overordnet anmeldelse af hele serien, fordi vi jo altså ikke har anmeldt den første sæson. Jeg gentager gerne, at jeg håber virkelig, at den her anmeldelse har givet jer mod på at gå ind og se den her serie. Fordi hvis man har spillet spillet, og man bare har lidt forhold til, prøv at gå ind med åbne øjne, og så læn jer tilbage. Jeg synes, den fortjener den tid. Helt sikkert, hvis man er en af dem, der sådan ligesom flexer frem og tilbage mellem sine streamingtjenester, ikke en måned eller 2, altså sådan, jeg vil da klart sige, okay, så dropper jeg Amazon Prime i en måned, eller en af de andre, ikke for at skyde efter dem, ikke? Men drop en af de andre der, måske ikke HBO, som du har grandfather ind til halv pris, men en af de andre der, drop Netflix en måned, og så kører jeg med Sky Showtime en måned, og får set den her som minimum, og så kan du altid gå tilbage, hvis du vil. Det synes jeg også, man bør gøre. Mega fedt. Mine damer og herrer, tusind tak til Sebastian Volter. Det var sikke en debut, du har haft, Sebastian. Det var fantastisk sjovt. Godt, det er jeg glad for, du synes. Få nogle tæsk over, hvad jeg ikke har spillet. Det er altid rart lige at besænke det. Min hjerne, den har hele tiden den har været i gang med at prøve at finde ud af, at han Xbox, men ikke spille Halo, er ligesom... Og så prøver jeg at komme i tanke om en eller anden ting, hvor at det største inden for en eller anden, jeg kan ikke komme i tanke om en pendant, jeg ved slet ikke, hvad... Ikke har spillet The Last of Us, måske. Lige præcis, ikke? Men jeg har ikke spillet det, så det er perfekt. Nej. Ej, ja, sindssygt. Det er ligesom at have en cykel, men ikke... I don't know, en sadel. Get it. Så altså, jeg var op i... Hvad er det? Ja, det var fucking fedt, Sebastian. Man har jo nærmest lyst til at prøve at tage dig med ind i en spiludgave, eller i hvert fald tage dig med i et eller andet, hvor vi skal sidde og spille noget sammen, Sebastian. Man har lyst til... Jeg føler sådan, du kan blive sådan min pseudo-søn.
hvor jeg kan sådan søv du søv. Jeg kan lære dig livet. Jeg kan lære dig at sådan at spille en masse spil. Åh, nu skal du se dig. Det her, det er et godt spil, fordi det er det og det. Ved du hvad, vi har en stilling ledig som prygelknappe i podcasten nu her, hvor Nikolaj. Fordi Nikolaj han er på barsel. Hvad siger du til det, Sebastian? Bare kom ind og få tæsk den næste uge om morgenen. Det lyder som drømmen. Bare det her par flere gange. Nej, det er dig. Mine damer og herrer, tusind tak til Sebastian Wold, og tusind tak til den klogeste af os alle sammen. Sebastian, skulle jeg sige igen. Jens Hasseris. Ej, Sebastian, han er ikke den klogeste i den her podcast. Hvad hedder det? Tak for det. Og selvfølgelig tusind tak til Morten Urup, det er mig. Vi ses igen næste uge. Hej. Events are beyond our control. And in those moments, we save what we can. Look at your faces.